Jamen, velkommen tilbage til Bæren Bodybuilding i næste afsnit, hvor vi har en gæst med i dag. Vi har Jonas med. Velkommen til. Beæret første gæst. Ja. Fornøjelse, venner. Det er jo ikke noget, du ikke har prøvet før, vel? Jeg har jo lige lavet en podcast for 2 dage siden. Ja. Vores kære venner, Emil og Birk. Så nu er jeg her i de her rammer, og det har jeg også set rigtig meget frem til. Jeg tror det kan noget forskelligt. Og nu må jeg bare se, hvad det kan blive til. Af hyggesnakker og røverhistorier og hvad der er spillet på. Ja, man kan sige, det er jo lidt noget andet, vi laver, end de laver. Vi har lidt mere et take på bagsiden af medaljen om, som vi også har snakket om i de mange af de andre afsnit. Ja. Og nok også det, vi kommer ind på i dag med din rejse omkring bodybuilding. Fedt. Tænker jeg. Ja. Ligesom prøve at høre om noget af det, der ligger bagved. Noget af det, der ikke altid når rampelyset. Noget af det, der ikke kommer på sociale medier og sådan noget. Ja. Og så har du også måske lidt en anden oplevelse af, at du måske er generelt lidt mere i rampelyset, på grund af din fortid med reality-tv og så videre. Du måske hører nogle ting fra en følgerbase, som vi ikke deler. Det var noget, vi snakkede om gående ind i det her afsnit, nemlig. 100% bro. Ja. Men hvis der skulle sidde nogen derude, der ikke ved, hvem Jonas er, så kan du lige give en kort intro. Who is Man Machine? Ja, Man Machine. Jamen, Man Machine er jo det, som jeg startede for snart 6 år siden, tror jeg. I hvert fald med min forretning. Ellers så var det et navn, der kom til, da jeg var på efterskole. Så helt tilbage i 2012, 2011 eller sådan noget. Der er vi på efterskole, en masse gutter, vi laver nogle funny Instagram names, synes vi selv på det her tidspunkt. Og der kommer jeg op på det her navn, bare sådan ud af det blå, og det bliver så med at blive det her brand, jeg så har bygget i dag på en eller anden måde. Også fordi, som du selv sagde, Emil, med deltagelse i Love Island, der var vi jo også med Instagram-tag nede i bunden, når man var i synk, eller hvad fanden det var. Og alle hed deres navn. Undtag mig. Jeg havde bare Man Machine DK, og det startede ligesom sådan en, hvad er det, han laver? Hvad er det, han tror, han er ham der, ikke? Og så da jeg kom hjem for Love Island, så startede jeg jo min online coaching-forretning, og der blev det jo også ligesom bygget på det her med at være en maskine, og have lidt krudt i røven, og bare give den fucking meget gas på alle sådan parametre i sit liv, sådan. Og det var det, vi også reklamerede os på, og brandede os på, og alle de her ting. Og senere hen med YouTube, så blev det også bare ligesom, det blev sådan et sted, hvor jeg ligesom bare kunne let it all out. Altså alt det, jeg sådan har inde i mig af energi og ting og sager, ikke? Og det har bare været en sindssyg rejse. Og så kan man sige, når jeg hører det i dag, når folk ligesom sådan, det er Man Machine, eller mange, der siger af mine kammerater, der er sådan, kender du Man Machine? Nej, jeg kender Jonas. Fordi det er jo ikke noget, jeg sådan går og siger heller til folk. Jeg hedder Man Machine, eller sådan. Jeg hedder det stadig på Instagram, og det er folk stadig sådan, har det sådan lidt sjovt. De fleste kender dig som Man Machine. De kender mig som Man Machine, og det er der, hvor jeg sådan, jeg synes, det er fedt, det stadig hænger fast, fordi det er en del af mig, og det er en del af min historie. Og jeg kan godt lide stadig at bruge det sådan, som en hvad kalder man sådan noget? Folk, der genkender mig på noget. Og så er det bare fedt at kunne stå og være en blanding af at stadig have det her Man Machine brand, men så få lov til også bare sådan at udvikle mig som Jonas. Og være Jonas lige så meget, fordi det er en og samme person. Men det er også, jeg trukker mig mere væk fra alt det der sådan sjoven og balladen i forbindelse med reality-deltagelse og alt sådan noget. Det er blevet meget mere bodybuilding og træning og mere seriøs livsstil. Alle de der ting, som også har gjort, det er et helt andet sted, jeg er i dag i forhold til, hvordan det der Man Machine, det startede. Det er lidt sjovt. Det lyder lidt som sådan alter ego. Ja, det kan man godt beskrive det som jo. Også fordi jeg har også haft en kamp med at være Man Machine og være Jonas i en periode i mit liv, hvor jeg var sådan splittet mellem det der med at skulle lave content hele tiden og være på, selvom jeg ikke havde lyst til at være på. Selvom jeg ikke havde lyst til at skulle lægge mig selv ud hele tiden. Og jeg ville sgu egentlig bare mere måske fokus på mig selv, fordi jeg havde nogle personlige som gjorde, at jeg ikke kunne være Man Machine. Følte jeg jo. Og så starter det jo også bare sådan en lavine af sådan folk, der spørger, hvor bliver du af, og kommer der snart noget content, og så følte jeg fik et større pres på mine skuldre.
Så det har været lidt en sådan alter ego, en kamp med en anden person, som har ville fylde mest og ville tage over. Og jeg vil gerne have det, men jeg kunne ikke. Altså, der er blevet efterspurgt. Ja, præcis. Og der blev ligesom sådan trukket i, at sådan, du plejer at lave det her engang, og det her, nu er du bare helt gone. Og så har jeg bare været sådan til folk, bare helt kold, jamen, det har jeg sgu bare have brug for. Altså, jeg har simpelthen bare haft brug for at kunne komme tilbage og også at være Magmachine igen, selvom jeg jo nu føler, at det er jo en blanding. Altså, Jonas er både Magmachine og Jonas, og det er den samme person, men førhen har jeg ikke kunne være i det, fordi jeg simpelthen ikke har haft det godt. Og det er jo det der sociale medieræs og opmærksomhed, som man ikke kan gemme sig for nogle gange, ikke? Ja, det er jo i allerhøjeste grad forskellen på at have et 8-16 job, og så være influencer. Ja. Fordi følgere er altid sultne efter mere. De venter altid på, det næste kommer op, og du kan ikke bare lige lægge til side et par dage, og så trække dig og værne om dig selv, som man nu godt kan lidt mere på et normalt arbejde. Der så er du ligesom hjem og væk fra arbejdet og lægger det fra sig. Ja. Det er der faktisk ikke nogen af jer tre, der gør. I har jo alle sammen jeres business igennem sociale medier. Ja. Og er ligesom fanget i det ræs der, ikke? Ja, der skal man bare være på. Især hvis du vil blive ved med at være der til stede og alle de der ting. Så hvis man har nogle personlige problemer, så er det bare at putte de fleste gange, så må det bare putte en maske på, eller en facade, eller noget, så bare lige køre den så godt det kunne, og så bare gå tilbage til at være... Og det var så Magmachine, der var masken. Ja, præcis, ikke? Magmachine havde kraftigt ikke tid til personlige problemer. No shit, bro. Altså, han ville bare stadig være der, når der var kamera, eller hvis der skulle være et eller andet i den forbindelse, ikke? Folk, der genkendte mig på gaden på grund af Magmachine, eller hvad fanden det er, ikke? Og det var bare sådan, fuck. Det er jo netop en af de ting, som jeg har tænkt på, var, at fordi du har været reality-tv og sådan noget, du har en følgerskare, som ikke nødvendigvis følger dig på grund af bodybuilding. Måske til dels fordi, at du ser ud, som du gør, og det kan inspirere nogle gutter, og nogle piger måske synes, det ser godt ud og sådan noget. Ja. Men det er nødvendigvis ikke en følgerskare, som er interesseret i bodybuilding. Nej. Jeg kom til at tænke over det, fordi nu er jeg begyndt at coache nogle andre coaches og sådan noget, som henvender sig lidt mere til Genpop også. Og nogle gange så kigger jeg i deres kommentarfelter. Du ved, hvis de har postet en atlet, de har måske en håndfuld atleter, og ellers coacher de sådan, skal vi sige, almindelige mennesker. I kommentarfeltet, så vil der være sådan nogle hate-kommentarer, sådan, ej, hvor ser det crazy ud, eller altså negativt, sådan, det ser sygt ud, eller hvad det er, hvor jeg sådan, der er aldrig nogen, der har kommenteret sådan på min profil. Nej. Fordi der er aldrig nogen, der ville følge mig, hvis det ikke var, fordi de var interesseret i bodybuilding. Nej, præcis. Men du har jo en helt anden følgerskare. Du har måske også modtaget noget hate i den forbindelse, kunne jeg forestille mig. 100%. Jeg tænker også, når du måske har været out of shape, det er du jo ikke, du er bare i off-season. Jo, 100% på. Og så er du hakket, og så bliver du postet gammel content, og sådan, jeg tror for nogen af de der følgere er det måske mega forvirrende. Det har det 100% været, og det har også været det, der var med til at starte sådan en domino-effekt, det der med, at jeg begynder at få det dårligere med mig selv. Fordi der var også bare folk på nettet, der kaldte en nogle ting og sager, og også var efter en på den måde, at der var nogen, der hiv efter mig for, at de ville have mere af mig, og så var nogen, når jeg så lagde noget ud, så blev jeg dømt. Og så var jeg sådan, fuck, så havde jeg endnu mere at være på, og så havde jeg endnu mere det der social media game. Fordi jeg fik jeg fik folk, der ville have mere, og så fik jeg folk, der ville have mindre følgere. Og så var jeg igen bare i sådan en kamp med mig selv også. Også fordi bodybuilding er noget, der bare også fylder meget. Ja. Og så er det sådan, skal jeg fortsætte med det? Hvad er det, jeg skal fokusere på? Hvad gør mig glad af alle de der ting? Men hvor er vi henne i din timeline her? Da den sådan indre kamp, og i virkeligheden også kamp på de sociale medier, sådan, jeg ved ikke, om man kan sige på sit højdepunkt, eller i hvert fald starter og bygger op. Hvor er du henne sådan i din livslinje, hvis man kan kalde det? Ja, jeg tror, vi er sådan noget her slut 2022. Der begynder jeg sådan at være på et punkt, hvor at nu har jeg følt, at jeg har lavet meget content og alt slags content, både som coach, men også som entertainer på YouTube og sådan nogle ting. Og der er det bare det, jeg begynder at få nok, også fordi sådan rent personligt, så dealer jeg med en masse problemer på det her tidspunkt, og så også bare gør, at jeg er blevet til at fokusere på det, for at kunne være glad, ikke? Fordi hvis jeg ikke er glad, så følte jeg heller ikke, at jeg kunne lave content og være på, og alle de her ting, ikke? Og hvis jeg husker korrekt, så var du faktisk også i noget prep i 22, var du ikke det? Jo, præcis. Så jeg kørte jo alle de her ting samtidig med, at vi kørte diæt på det tidspunkt. Og det ved vi alle sammen godt, fordi vi har prøvet det 1000 gange snart, at det bare er lige så hårdt psykisk, som
alt muligt andet, og man læser kommentarerne mere, eller man tager meget mere kritik til sig, og hvis folk vil have mere af dig, af for eksempel content, så kunne man godt bare blive næsten sur på, at folk spurgte, fordi at, jeg er presset. Altså, forstå mig lige. Selvfølgelig kan jeg da ikke bare lave YouTube-videoer til højre og venstre nu. Og det var sådan, det var bare sådan en hård kamp med at skulle balancere de der to ting. Har du på noget tidspunkt lagt det ud på de sociale medier? Sådan rent faktisk fjernet den der facade? Jeg har aldrig lagt det ud, eller skrevet om, eller snakket om, hvordan jeg havde det i den periode der. Hvordan er det så at snakke om det nu? Jamen, det er dejligt, fordi at nu føler jeg, at jeg er kommet på den anden side, og har fået noget hjælp til også at bare bearbejde de der ting, jeg dealede med, som gjorde, at jeg rent sådan personligt ikke kunne være mig selv. Og når det er, nu er Magemachine og Jonas, det ser jeg som en person, at de kunne arbejde sammen. Det var det, jeg gerne ville hen. Og det er det, jeg vidste, at jeg ligesom skulle hen, for at det kunne være godt for mig igen, ikke? Og så fordi det var det var sådan en lang kamp på sådan noget 2 år, eller sådan noget, hvor jeg skulle prøve alt muligt shit af. Og der fandt jeg hurtigt ud af sådan, det her liv kan jeg jo ikke leve, mand. Altså sådan, det kan jeg jo simpelthen ikke. Det er jo ikke sådan, man har det godt. Altså, så derfor så er det nemt for mig at sidde og snakke om i dag, men dengang så handlede det om også bare udadtil og stadig virke på. Stadig virke glad, fordi jeg følte ikke, jeg ville få noget ud af at lægge den side ud af, at jeg var i en depressiv fase og alle de der ting. Det kunne da 100% have gjort noget, eller at folk kunne have rakt ud til mig, eller havde fået noget ud af det af min følgeskare, men der tror jeg lige på det punkt, der er jeg sådan meget privat med sådan nogle ting. Og har altid lært det der med at deale med tingene selv, selvom det aldrig rigtigt er. Jo, jeg delte det jo med min familie, og de helt tætte mennesker i mit liv, ikke? Så jeg følte ikke, at jeg har behov for at dele det med mine følgere, for eksempel. Nej. Fordi jeg følte heller ikke altid, at de var så gode til at gribe mig, eller hvad man siger, eller sådan. Så fik jeg lidt kærlighed nogle gange, men det var tit og ofte lidt negativt, eller så ville de bare have mere content, og det var sådan, jamen, så skal de sgu heller ikke være en del af det her, jeg går igennem lige nu. Og der ville jeg gerne bare fokusere på mig selv, og fordi jeg også stadig havde bodybuilding, så havde jeg simpelthen bare for meget, jeg synes, jeg skulle holde styr på. Og så var det nemt bare at poste en gang hver anden uge, lave lidt daglige stories, og så var jeg Magemachine, og han var stadig bare bodybuilder, ikke? Ja. Og så kunne jeg trække mig lidt mere fra alt det der entertainment shit. Så mine følgere er sådan, de er droppet derudad, og jeg har fået ryddet op i, tror nogle af de helt gamle, der fulgte mig fra reality-tiden og sådan noget. Ja. Så nu føler jeg har meget mere træning, jeg har meget mere, ved ikke helt om det er bodybuildings relateret alle sammen. Der er nok stadig nogen, der følger med på grund af, hvad jeg har lavet førhen. Men der er blevet ryddet rigtig meget ud i det. Også i mine kommentarer, mine DM's. Det er stort set ikke sådan noget våslinger, eller hvad fanden man siger, ikke? Man kan sige, det der med at være sårbar, det er heller ikke noget, der stemmer overens med brandet at være en maskine. Nej. Så det er også det, jeg har skulle sådan... Præcis. Hvad har jeg lyst til at dele ud af? Fordi jeg kan også godt lide det der med, at en maskine på alle aspekter i sit liv er også en, der kan snakke om følelser. Det er også en, der hviler i sig selv, og er stolt af at være den mand, han nu er. Ja, og en maskine skal jo på værkstedet på et eller andet tidspunkt, uanset hvad, ikke? Altså, det er en del af det, og passe og pleje maskinen, ligesom det er med træning og alt det, jeg gør for min krop med det. Så er det lige så vigtigt for mig også at pleje mit mentale, og det har jeg simpelthen ikke haft fokus på. Siden jeg får succes med min forretning og alle de der ting, tilbage i 2020 med Joshua og Fætter dengang, der levede vi jo bare på sådan en sky, hvor vi troede, vi var fucking kongerne af København, og det var så usundt. Yeah. Det var så usundt, og vi levede en usund livsstil, og det gik simpelthen for stærkt, og der nåede jeg heller ikke at arbejde på mig selv. Fordi der blev Magemachine bare kørt op på steroider nærmest, ikke? Det var, fordi du var branded. Altså, du var ham den sjove. Ja, og jeg blev bare pushet derud, sådan, og jeg var med til det, og jeg synes, det var sjovt. Men se i bagspejlet, hold kæft, hvor vi også bare malkede. Vi malkede det hele, mand. Vi var overalt. Og der kan jeg godt huske, hvis jeg sidder og ser nogle videoer fra dengang, så var jeg sådan, fuck, der er jeg Magemachine kun. Der er jeg kun Magemachine. Der er ikke noget Jonas inde, der står der og kigger ind i kameraet og siger alt muligt helt skørt. Og det jeg har sådan set tilbage på, været sådan, sådan kan det sgu ikke blive med at være. Altså, det kan det sgu ikke. Det er stille, du bliver nødt til først at finde ud af, hvem Jonas er, før du kan lave en balance mellem dem. Præcis. Og hvis du kun er Magemachine hele tiden, så får du aldrig tid til at reflektere. Ja. Og så var du også meget ung dengang.
Meget ung, ja. Så det var sådan, der blev du bare pushet, og nu kender jeg det rigtig godt. Og sådan, jeg ved specielt tidligere, har du også haft svært ved at sige nej til ting. Yes. Du ved, fordi du bare gerne vil please folk, og du ved også godt, at det skulle selvfølgelig sælge, og du havde været så meget Man Machine, så vi kører bare på. Ja, du har vel også været på en høj, altså sådan berømmelse, god forretning, opmærksomhed, sådan rigtig usund måde. Rigtig mange, ja. Men mere vil have mere, ikke? Indtil at man finder ud af, at det sgu ikke noget, man bliver glad af nødvendigvis, kunne jeg forestille mig. Nej, og så dem omkring mig på det her tidspunkt jo også oplever samme crazy sådan, succes og penge og alle de her ting. Så sådan, vi blev alle sammen, vi ændrede os alle sammen. Den gruppe, vi var, er også de mennesker, jeg havde tæt på dengang. Og sådan set tilbage, så var vi jo ikke super gode eller tætte venner. Eller det troede jeg i hvert fald. Og det var også det, der var hårdt at indse, at de her mennesker, de hjælper mig, og vi har bygget noget stort sammen, men i sidste ende, så vil de sælge mig for stanglakrids. Altså, så det der med også, og lige præcis som du siger, Claes, og lære sig selv at kende, men også at finde ud af, hvem er det i bund og grund, du kan stole på, og holde tæt. Fordi i sidste ende, så er det dem, du skal gå til. Det er dem, der har din ryg, lige så vel som du har deres ryg. Og det oplevede jeg også på den hårde måde. I en kombination af være på prep, balancere Man Machine, Jonas, halløj, og komme ind i noget depression, så det var alle ting, alle aspekter, der ligesom sådan der knækkede for mig. Og der fandt jeg ud af, sådan, at jeg skal eddermame have et sikkerhedsnet, og jeg skal have styr på mig selv, for jeg nogensinde kan komme tilbage på noget, der ligner det her niveau. Og så siger alderen selvfølgelig også bare, at det var også det var. Vi synes jo, der var nogle ting, der var rigtig sjove at gøre dengang. Og i dag vil jeg jo ikke gå op i de her ting. Nu går jeg op i nogle helt andre ting. Og det er sådan, det jeg også har skulle sådan acceptere med blandt andet at gå til psykolog omkring det der med, at du ikke kan lave om på, hvad der nu er sket, men du kan tage nogle valg i dag, som gør, at du kan leve det liv, du gerne vil. Og det er det, jeg ligesom sådan har skulle lægge det der væk med at give mig selv skylden for alle de her valg og alle de her mennesker, jeg har åbnet mig op til, eller ind i mit liv dengang. Det kan du ikke gøre noget ved nu. Ja, du kan ikke lave om på situationen, kun hvordan du reagerer på den. Ja, præcis. Og jeg gik så mange år, bro, og bare slog mig selv oven i hovedet, fordi det var min skyld, og jeg havde mistet, jeg havde alle de her ting, du ved, ikke? Og det var i bund og grund også, fordi jeg ikke havde nogen, jeg kunne stole på. Altså, jeg havde simpelthen ikke mennesker, der greb mig. Udover min tætte familie og alle de der ting, ikke? Så det var virkelig, det lærte jeg på den hårde måde. Men det var også, jeg vil sgu ikke tage det for givet i dag. Der er jeg sådan lidt, hold kæft, det er fedt, at jeg er blevet den, jeg er på grund af det her. Jeg har virkelig lært det på den hårde måde, men det har været fedt. Altså. Men det er altså også i højeste grad noget af det at blive voksen. Det er både, at man lærer at acceptere, at det er okay, at der er nogle relationer, der har en udløbsdato, og at jamen, så kan man noget sammen i en periode, og så har man ligesom taget og givet det fra hinanden, man kan, og så er det faktisk okay. Men også at forstå, at nogle gange, så er vi nødt til at skulle ned og ramme bunden, fordi så er alle de her overfladiske lag, de er skrællet af. Altså, jo længere ned du kommer, jo flere lag bliver der ligesom fjernet, så står du tilbage med kernen af, hvad det reelle problem er, altså hvad det rent faktisk er, jeg skal ned og arbejde med. Ja. Og så kan man ligesom tage hånd om det, og det er pissehårdt, og det er nederen at skulle derned. Men derfor kan man så ligesom begynde at bygge sten på sten, eller lag på lag, og nogle gange bare et græsstrå på græsstrå, for ligesom at komme op igen, og så rent faktisk få bygget et sundt fundament, og arbejde frem efter. Ja, præcis. Men det tager nemlig tid at finde ud af det der med, og det du siger med, at der er udløbsdatoer på relationer i sit liv, fordi jeg tror vi alle, der sidder her, har haft en ven eller en bekendt, som man havde taget, som man troede, man kunne stole på, og så endte det i sidste ende med at blive sådan en, det var fandme dumt, og der har jeg spildt min tid, og fuck noget lort. Og så lærer man jo af det. Du ved jo aldrig i bund og grund, men man får ligesom et filter til sidst, og man lærer sig selv bedre at kende i forhold til sådan nogle ting, man jo selv går op i, værdier man selv har, som man også gerne vil se i dem, man er omkring, ikke? Og det er noget, man virkelig skal, altså, som jeg har lært det der med at sige nej også, og sådan nogle ting. Det har virkelig været noget, jeg har været svært ved, at være godtroende, og tro på det bedste i folk altid. Og det er der nogle andre, der er rigtig gode til at spotte og udnytte ved dig. Og det er også bare sådan en slat mennesker, jeg har været løbet ind i, som hurtigt har spottet, fuck Jonas, han er sgu en flink fyr, mand. Vi kan næsten få ham til alt jo. Altså, fordi han stoler blind på os. Eller sådan, vi homies. Og det var vi jo også. Men så den tillid for givet. Ja, men der har bare været nogle andre,
var nogle andre ting, de har haft i tankerne, end hvad jeg har haft, du ved, ikke? De udnyttede dig. Ja, præcis. Og det har været sådan, fuck, mand. Det har sgu været fucked up at tænke tilbage på, sådan, hvor meget man har gjort for de her mennesker, og man har jo også fået i en periode, men det der med så at blive sådan solgt fuldstændig, det er bare sådan, okay, fair nok. Det var så det, vi havde bygget op over de år der, ikke? Damn. Ja, forståeligt. Man kan jo sige, nu har jeg jo kendt dig i nogle år, Jonas. Jeg bare for at bringe et eksempel ind, sådan et live eksempel, hvor jeg selv har været med. Der kan jeg tydeligt huske i forhold til bagsiden af medaljen, alt det her med at have forretninger, følger og så videre, at den også kan vendes. Jeg kan tydeligt huske på et tidspunkt, der var vi over hos en af vores gode venner Mika, og vi havde set Arnold Classic til sent ud på natten. Og ikke fordi det var en dårlig oplevelse, men så sidder vi i toget klokken sådan noget 4 om natten på vej hjem til mig. Og vi er ekstremt trætte, for klokken er 4, og vi er bare trætte. Ja. Og så kommer der nogle helt stive gutter ned, og vi sidder helt isoleret nede i stillezonen og prøver bare lidt halvt og ved at falde i søvn. Og så kommer der 2-3 stive gutter ned, og det er Man Machine, og kan jeg ikke få et billede? Og der er du heldigvis god til, Jonas, stadig være jo, og overbærende. Men der kunne jeg mærke, der havde jeg ikke overskud til det der show overhovedet. No. Så der skal man bare huske, at der er altid, ligesom mange gode ting, der er ved noget, ligesom mange dårlige ting er der til det. Ja. Så det er sådan, der er en pris for alle gevinster. Ja. Og du var ikke i centrum for det. I netop sådan en situation der, synes du så, det er fedt? Eller synes du faktisk, det er belastende? Jeg tror, lige i den her situation, der har vi jo siddet sådan der langt ud på natten, og vi har nok også røget et par joints, vi har fået så hatten passer, så vi har nok også bare siddet og sovet lidt, tror jeg, nede i den der bagerste kupé, ikke? Og det er også det med, at jeg tror slet ikke, jeg opdager det, før jeg ligesom sådan træder ind i ansigtet på mig. Og så kigger jeg op sådan, det ved jeg ikke. Så jeg når slet ikke registrere det, men så er det bare sådan, så er det bare put det der gameface oven, altså sådan. Jeg kunne også forestille mig sådan, altså det kommer måske også an på, hvad man er kendt for. Hvis du har følt dig lidt sådan distanceret fra, eller der har været en distance mellem Jonas og Man Machine og sådan noget. Men jeg kunne forestille mig sådan, hvis jeg selv engang blev så dygtig en bodybuilder, at så mange kendte mig eller sådan noget, at folk en dag på gaden er sådan der, det er Emil. Sådan der tænker man jo sådan, det vil være fucking fedt. Ja. Det er også fucking fedt, bro, fordi jeg skal heller ikke lyve at sige, at når det sker, selvom det ikke sker så tit længere, så bliver jeg jo stadig glad, fordi at, nu har jeg også fået det bedre med mig selv, men også alle de gange, hvor jeg, lad os sige, jeg gik på gaden med mine egne tanker, eller nogen stoppede mig op, eller om det var op i gym, at folk kom over, så er jeg sådan, okay, det er jo også mere i forhold til sådan et trænings, som du selv siger. Det er for, at det er bodybuilding, jeg laver, eller folk har fulgt med på min YouTube-kanal, som de sidste mange år min YouTube-kanal været bodybuilding og træning, og det har været fedt også at vende det, så det ikke kun er sjov og ballade på YouTube, men har været lidt en blanding af begge ting. Også fordi, hvis man nu har fulgt med i lang tid, så kan man godt se, at nu er jeg full-time bodybuild. Og det er sådan... Det er jo en helt anden sådan... det er en helt anden sådan en respekt, man så får, hvis folk vil have et billede. Eller, fordi så får man en lille snak samtidig. Fordi folk har en eller anden historie til, hvorfor de har fulgt med, eller... der var den der gang, eller et eller andet omkring noget konkurrencemæssigt, eller noget træning, eller noget bodybuilding. Det synes jeg jo er mega fedt, fordi jeg vil jo så gerne... For et eller andet sted har de jo investeret i dig. Ja. Du lægger jo content ud, for at folk skal se det. Ja. Så at folk ser det, at du er jo også taknemmelig for et eller andet sted. Ja, det. Og du ville da blive ked af det, hvis der ikke var nogen, der så med. Ja, og der var det lidt noget andet dengang, når det var reality, der var sådan det der shit. For det var mere sådan noget, lad os tage et billede med ham, fordi han har lige været på en artikel på BT. De anede måske ikke, hvad fanden jeg var, og jeg stod jo heller ikke for noget dengang. Jeg har ikke været, jeg har stillet op en gang, tror jeg, på det tidspunkt. Men jeg havde sådan en fin nok fysik i forhold til at være med i noget reality. Men i bodybuilding havde jeg jo en shit-ass fysik, så det var ikke fordi, jeg var sådan... Der følte jeg ikke, jeg havde noget at være stolt af. Jeg har bare været med i et program, altså sådan, hvor fedt er det? Men du er i allerhøjeste grad kommet til at symbolisere noget andet. Ja. Og det er jo ret fedt, at nu kommer folk ikke for at snakke med dig, fordi du er et ansigt, men fordi du har en historie, du har en dedikation, og det er lige pludselig noget, de kan relatere til på et dybere plan, end at han er en flot fyr, der har været med i reality, og det kunne være sjovt at få et billede med ham i byen, eller hvor end nu er han, ikke? Så er det mere sådan et flex for dem, hvor det er federe flex for mig, at jeg har motiveret dem til et eller andet, eller at de er blevet inspireret, og alle de her ting. Det er jo sådan, det bliver jeg jo sindssygt hooked på, altså det synes jeg er det fedeste. Jo flere jeg kan med det, og jo mere jeg kan push bodybuilding. Og det er også derfor, jeg synes, det er fedt, det I laver med det her. At bodybuilding kan få et talerør, og fordi der er flere, der fortjener at vide, hvad det kan, og hvad det er for en sport. Ja, på godt og på ondt. Ja, på godt og på ondt. Og der er det sådan...
synes jeg, det er fedt, at det i Danmark ikke er så stort endnu, og vi kan være med til at få det til at blive kæmpestort. Og det ser vi rundt omkring i verden, at det sagtens kan. Ja. Det der community, ikke? Jeg har et par spørgsmål, jeg gerne vil ind på. Som du stillede op første gang, efter du havde deltaget i reality, ikke? Jo. Var det en plan at stille op, før du deltog i reality? Vidste du dengang sådan, før reality, at du gerne ville stille op, og du gerne ville være bodybuilder? Jeg tror hele tiden, jeg har haft den der drøm om det på en eller anden måde, fordi jeg starter i sådan et helt basic commercial gym i Roskilde, og så skifter jeg efter 2 år allerede til Anytime Gym, som er sådan en hardcore bodybuilding gym i Roskilde, som Abdel åbnede back in the days. Og der får man jo hurtigt et billede af, sådan, okay, der går nogle atleter hernede, og der er nogle trænere og nogle coaches, og der hænger det der store røde klistermærke ude på døren, at de ikke samarbejder med ADD, som jeg jo slet ikke forstod, hvad fanden betød i starten. Men så stille og roligt kommer man jo ind i miljøet, og man snakker med folk dernede i gym. Det var der, hvor der kunne Patrick Johnson godt dukke op dernede, og der ved Trustfar, han var også dernede i hans unge dage, og Kokkefar stillede op dengang. Ja, han var nemlig stor dengang. Sparholdt var også fucking blown up dengang. De er nogle af de helt gamle, var. De helt gamle drenge der, ja. Og så står man jo som 16-17-årig der og kigger på det der og tænker, fuck, det ser sgu da for vildt ud, mand. Og så snakker man hurtigt sådan den der klassiske sådan der, og min baggyde bag gym, snakker man hurtigt med en eller anden shady guy, der går ind i gym, der sælger støvet, ikke? Fordi der var meget åben snak i Anytime Gym omkring sådan nogle her ting. Og så fik jeg hurtigt ligesom startet på min første cycle, og det er der, hvor man så også sådan, der vidste jeg jo godt, også på en eller anden måde, at så ville jeg også gerne bruge det til noget på et tidspunkt. Men nej, det var slet ikke det, jeg lige tænkte til at starte med. Jeg tænker bare... Og hvor lang tid før reality er det? Jamen, det er sådan her i min 2G, første G, gymnasietid. Der er du på første cycle? 17-18 år, ja. 17-18 år, der hopper jeg på min første cycle, som bare var sådan en skør 70-dages anavar-kur. Nå, ja, selvfølgelig. Så set i bagspejlet, det var helt most kørt, det der. Jo, men det var jo sådan lidt, det var dengang. Det var helt old school. Ja. Og så bygger man op i 10 dage, så kørte du på den højeste dose, så trapper du ned i 10 dage, så kørte du på den højeste dose i 40 dage, og så trapper du ned i 10 dage. Det var sådan en helt underlig, sjov måde at gøre det på. Men det gav mig sat ned med nogle resultater, kan jeg huske, man. Jeg var flyvende, mand, så jeg var sådan, let's fucking go, man. Ja, det. Og så hvert år, så kørte jeg ligesom sådan en prep op til sommer, hvor jeg bare kørte lidt anavar. Og så bare hakker ned til sommer hvert år. Var du ved nogle coach der, eller var det bare sådan en sideråd, du fik? Det var bare sådan en sidegeschæft. Men du har jo været man machine siden efterskolen, ikke? Ja. Så det var jo... Så det havde du også på Instagram og sådan noget dengang? Ja, bro. Okay. Og det var det, hvor jeg også ligesom følte det der med sådan der... Så prøvede jeg min første cycle, jeg gainede mere size, og jeg blev et hakket svin og sådan nogle ting. Så var jeg sådan, nu passer det jo endnu bedre, det her man machine shit. Altså sådan, så jeg byggede mig selv op til ligesom maskinen har fået turbo. Præcis, bro. Jeg har virkelig fået de rigtige dampe, ikke? Altså sådan der. Så var der lige pludselig brændstof på. VD40. Præcis, det var sådan der, summet var. Og så åbner Profit Gym, som også har ligget i Roskilde. Det er der, hvor Underground ligger nu. Ja. Bagmands Gym. Der åbnede Profit af Kenny Robert Jensen, som på det der tidspunkt bare havde alle mens han var en meget, meget stor. Også, og faktisk også nogle af de store. Christian Ryge, Peter Hart, Bøling. Rigtig mange af de her faktisk rigtig gode bodybuildere dengang, som desværre ikke er mere i dag. Altså jo, de er her. Ja, de er jeg skulle lige sige alle sammen. Det er så, de er døde. Men de er her ikke i gamet i dag. Men ja, han havde de der drenge, og så tager jeg ned til Kenneth, og jeg bare sådan med det samme. Jeg skal stille op, mand. Jeg skal prøve det der mens fysik, fordi det følte jeg jo var lige mig. Altså bare, fuck de der ben, der var bare sixpack og stå og se godt ud. Ja. Altså, det kører vi på. Det synes jeg bare for fedt. Og så har vi bare en snak, og han er sådan, hvad har du kørt før? Jeg har bare kørt lidt anavar cycles som det eneste. Fint nok, så kører vi bare det også på prep. Så vi kører slet ikke, jeg kørte slet ikke noget inject, før jeg var 21-22 år gammel. Så har jeg bare kørt cycles på oraler. Altså, hvordan havde du det i den prep? Uden nogen... Fantastisk på. Ingen test eller østrogen i kroppen? Jeg havde det fantastisk, man. Jeg har kørt anavar med en stol fra start af hele vejen til slut. Sådan. Ja. Det var hardcore, og jeg så fuldstændig vild ud, og vi endte med at vinde hele lortet første gang, jeg stod op til sådan noget Pro Nordic, hedder det dengang. Ja.
hvor jeg både tog sådan noget. bare lige talt ind i det der Man Machine ego, der bare har fået mere og mere røg. Jeg var så flyvende. Så vinder du, ikke? Hvad? Så vinder du. Men det var efter reality? Nej, det er lige før. Når du stiller op første gang før? Jeg stillede faktisk op før. Det her, det er lige før. Så jeg får lige lov til at smage på det. Og få den her crazy oplevelse og komme i mit livs form på det her tidspunkt. Og det tog jeg jo så lidt med efterfølgende, da jeg så også deltager i Love Island. Er det Jonas, eller er det Man Machine, der melder sig til Love Island? Det er et godt spørgsmål. Fordi det var lidt en kamp også, hvem der skulle bestemme, hvem der ligesom synes, vi skulle tage afsted. Fordi at Man Machine får beskeden i hans DM, ikke? Så kigger Jonas på den. Og tænker, det er fake. Fordi, hvad er det for et program? Jeg har aldrig hørt om det her på det tidspunkt. Det var jo sådan noget 2018. Det var overhovedet ikke stort der. Nej, så går jeg ind og googler det. Så er det kæmpestort i Australien og USA. Og så sidder jeg og ser en sæson af det, hvor jeg sådan... Okay, de der mennesker, de er fucking dejlige. Det er sådan de bedste af de bedste. Det er det sygeste reality, jeg har set for det første. Og så handlede det godt nok om at finde kærligheden og få en kæreste. Det var sådan noget, fint ikke. Love Island. Ja, fuck plottet, mand. Fuck, hvad det handler om. Så svarer jeg bare tilbage, fordi jeg sådan, jamen, hvad går det ud på? De vil gerne have mig med til det her program og sådan noget. Om jeg kunne komme til en casting. Og jeg viste til alle homiesne der. Vi var på Roskilde Festival på det tidspunkt. Så jeg sådan, viser det til alle i campen, og de sådan, ja, det er legit nok, det der. Der stod også, det var Metronom, der havde skrevet beskeden. Og det vidste jeg heller ikke, hvad var. Men så tager jeg til casting, og så får jeg faktisk at vide efter den der casting, at de gerne vil have mig med fra start. Og så var jeg sådan der, okay, så... for jeg skulle ikke komme ind løbende, eller du ved, så var der Man Machine, kom nu lidt. Ja, jeg skal være med fra start. Også hvis jeg skulle nå at tale mig selv fra det, så skal jeg ikke gå og vente på at skulle derned. Så tager vi derned nu. Ja. Og så siger jeg ja, og så er jeg sådan der, tager på den der crazy rejse, og igen skulle lige have en anden vare, altså cycle ind. Hvor var det henne? Det var på Gran Canaria. Okay. Gran Canaria, og der var jeg jo så afsted i 7 uger, hvor 6 af ugerne, der optager vi. Mandag til torsdag. Mandag til fredag. Og så er vi fri om lørdagen. Og så drikker jeg i hegnet. Ja. Eller det gjorde vi den første gang, vi filmer. Og der drikker vi så meget, at de afskeder ligesom sådan der alkohol resten af sæsonen. Vi blev for fulde, altså vi blev simpelthen for skøre. Og de havde en helt klar idé om, vi skulle i hvert fald ikke være Paradise Hotel. Vi skulle heller ikke være X on the Beach. Så de sagde bare, så nu får I ikke mere drik. Så når der så var fester og ting og sager, så fik vi ligesom bare en kande øl. Men havde I ikke fri i weekenden til at gøre, hvad I ville? 12 mennesker. Jo, men der var vi jo, der fik vi sådan noget, hvor pigerne tog et sted hen, drengene tog et sted hen med nogen fra produktionen. Okay. Og så var man ligesom på en tur, og så enten kunne man komme ud og shoppe. De voksne var med? Ja, fordi vi måtte jo ikke, det var også det, for det var på Gran Canaria, som er sådan en ret stor ferie, også for danskere. Så vi måtte jo ikke gå hen og opsøge folk. Fordi vi havde ikke vores telefoner, det blev jo filmet live. Dagen efter var det blevet sendt i Danmark. Så vi optog dernede 24 timer efter, så var det i gang herhjemme i Danmark. Ja, det var en syg oplevelse også. Så der er sådan en, i de her 7 uger, der har jeg ingen telefon. Så vi aner ikke, hvordan vores Instagram ser ud, hvem der har fået flest følgere, alle de der ting, som vi alle sammen gerne vil vide, du ved, ikke? Ja. Indtil vi en dag på den der lørdagstur, der kommer vi til sådan et badeland i Gran Canaria, og vi finder nogle danskere sådan helt nede bagved. Og så er vi sådan der nede og prøve en mandrutsjebane, og så er vi sådan der hen og spørger, for de kunne også genkende os. Det skulle da jeg 6 gutter fra Love Island, som kørte live på det tidspunkt. Så vi hen og spørger, hvem har flest følgere? Hvem er gå ind og søge på os alle sammen nu. Så der tror jeg lå i spidsen, dengang jeg også 4. Så jeg var sådan der, let's go. Endnu mere VD40. Ja, præcis, så kærer vi, mand. Så det var sgu en crazy oplevelse, bro. Det har været sådan helt Slim Shady Marshall. Fuldstændig. Hvad hedder sådan en diskussion, du har haft med dig selv? Ja, det har det været. Ja. Det har det basically været. Men jeg er glad for, at jeg sagde ja. Jeg er glad for, at jeg sprang ud i det på det tidspunkt. Hvordan var det at komme hjem for det? Det var skørt, bro. Også fordi det hele var blevet sendt. Så da vi lander i lufthavnen, der får vi sådan en plastikpose med vores telefon i, som jeg har lagt i 7 uger før. Og så tænder jeg den. Og så 3-4 dage straight, der står den bare ikke stille. Crazy. Ja, og det var sådan, Instagram kunne ikke følge med. Så da jeg åbner min app og sådan noget og går ind på den, så står der bare sådan 10.000 følgere. Og så dagen efter, så stod der 15. Så stod der 20.
stod der 25, og den lå ikke stille hele natten. Den der telefonen har 7 ugers data, den skal hente ned. Præcis. Så alt skulle den hente ned igen. Ja. DM's, der bare sådan der... Ja, ikke 7 dage, men 7 uger. Ja, 7 uger, ja, sorry. Præcis. Og folk der har skrevet til en, mens man var i programmet, eller troede, vi havde vores telefoner på os. Alt muligt lort, ikke? Tagget dig. Taggede mig, lavede ting og sager på sociale medier. Alt muligt på. Men det var en syg følelse. Og lande derude i Kastrup Lufthavn, og så står min familie og henter mig. Og det er sådan slut november eller start december. Og vi er fucking brune alle sammen, fordi vi har været på ferie på Gran Canaria i 7 uger, ikke? Jeg havde fået sådan en helt syg kulør. Altså, jeg tror aldrig, jeg har været så sort i mit liv. Og så var jeg blevet helt afbladet af mit hår, fordi vi også bare har fået så meget sol. Så jeg ligner bare sådan en, jeg ved ikke hvad, kloptan gut. Og jeg havde taget sådan noget 10 kilo på, for der var gratis mad inde på det der hotel. Ja, du kom shredded ind. Jeg kom nemlig shredded ind, og der er lavet sådan et for-efterbillede af mig sådan der, på en eller anden Instagram. Sådan der. Fuck, det var sjovt. Hvor meget jeg sådan gainede på den der tur, for jeg bare gav fuck til sidst. Altså, vi kunne ikke rigtig træne og sådan noget, så det gik jeg sgu ikke så meget op i. Men så kom jeg så til Roskilde den dag. Og jeg var jo sådan, fordi i den der periode, så skulle jeg selvfølgelig i byen jo. Altså, ja, det er klart. Jeg skulle selvfølgelig i byen og spille smart, fordi nu er jeg kommet hjem, og gutterne havde skrevet, de har lige set finalen i går, og vi står klar derhjemme, du kommer bare herned, der er opvarmning. Og, du spørger måske dumt, vandt du? Jeg kom nummer 2, ikke? Okay, ja, fordi jeg har aldrig set. Hvordan vinder man det? Ja, du vinder det på stemmer. Så folk havde stemt derhjemme. Det er par folk bedst kan lide-agtigt. Ja, altså jeg har aldrig spillet til, så... Altså, er det så din eller konens skyld, at I tabte? Ja, jeg tror, det var hendes skyld, bro. Jeg synes, eller jeg ved det. Main Machine taber ikke, bro. Jeg tror, lige på det tidspunkt, der gav jeg bare hendes skyld, ikke? Men det var også fordi, dem vi var op mod Julie og Oliver, de var virkelig sådan, de kunne godt lide hinanden. Når det var Erngard? Ja, det var Erngard, ja. De kunne godt lide hinanden, og det var sådan, de var meget bedre sådan til det der fløde noget, hvor mig og Ida vi var sgu ikke made for each other, altså det var sådan, hvad så godt ud, hvad passede godt sammen på video eller billeder eller udadtil. Vi havde ikke rigtig noget sådan der til fælles. Hun var obviously også lesbisk, ikke? Så, ellers så gjorde jeg hende i hvert fald fuld lesbisk. Så er det til fælles. Ja, så kunne vi begge to lige pludselig piger, ikke? Eller det kunne jeg hele tiden. Men hun fandt ud af, at hun kunne i hvert fald rigtig godt lide piger også. Men det er også ret specielt. Altså, I har jo så også bygget et brand op sammen, som jo så faktisk, bare er falsk. Ja, der var også nogle fanprofiler på Instagram. Det er jo også Ida og sådan noget der. Det er så corny sådan noget, mand. Så går det bare sådan nogle børn på 10, ikke? Ja. Sådan der. Fuck, mand. Der ikke burde se sådan nogle programmer. Jeg var den eneste, der var ung her. Jeg har været sådan 14-15. Mens det var program, så jeg var den eneste, der var sådan, hvor jeg godt kan huske, at man sidder så. Jeg sad så faktisk så det ikke lige. Men jeg kan huske, min sådan, søster så det, sådan, der blev snakket om det i 9. klasse og så videre. Så sådan, der var faktisk ret god hype omkring programmet nu, hvor det alligevel var første gang, det var der. Ja, det kan jeg godt huske. Ja, det var virkelig unikt der. Ja, fordi det var langt væk fra. 2, de var gode til at få det langt væk fra Paradise Hotel. Ja. Nej, sæson 2 først kommet nu. Så 2 var kommet ud i går, mand. Jeg har godt set reklamer for det. Ja, det er lidt noget andet end den gang. Jeg tror også måske, jeg har hørt mere om det, fordi at Erngard er jo fra Karlslund også. Yes. Ja, dit hud. Yes. Ja. Men sæson 2 kom i går, og det er fandme sløjt, mand. De mangler en maskine, bro. Sindssygt, bro. Ja, der er sådan en dude fra Roskilde, som wannabe. Jeg ved ikke, jeg skal kalde ham. En lille færge. Det er mere en færge, end det er en maskine. Det var ikke en jetjager som dig. Nej, det var sgu ikke en jetjager. Det var sgu ikke. Men der er jeg glad for, at der alligevel er gået 5, snart 6 år siden, de lavede første sæson. Fordi det er slet ikke det samme. Det er det sgu ikke. Nej. Så kan man sige, nu, så før det her, der går du endnu mere maskine, der bliver taget noget andet varer, og du stiller op, og det er også en kæmpe succes. Og højt på det, der tager du til Love Island, du bliver nummer 2, kommer hjem og har fået, jeg ved ikke hvad, 100.000 følgere? Jeg havde fået næsten 50. Ja, det kræftede mig også mange, hvis du havde været før under 10. Jeg havde sådan noget 1.500, ja. Havde 1.500? 1.500 følgere. Og så har du 50 lige pludselig. Ja, så fik jeg 50. Ja, så har man tjekker telefonen. Og så stort var Instagram altså heller ikke dengang. Nej. Altså sådan, det er ikke, hvad det influencer var ikke et term. Nej, det var det slet ikke. Der blev man blogger, tror jeg. Ja, så hed du blogger eller vlogger. Ja, præcis. Ja. Det var slet ikke sådan, en influencer var ikke rigtig fundet op eller opfundet her. Nej. Og hvad så, Jonas? Fordi der er du jo i fuld maskine-mode. Nu er du høj på 2 oplevelser, ikke? Ja. Jeg skulle i hvert fald lige bruge noget tid på ligesom at trække mig selv lidt ned, kan jeg huske. Men gjorde du det? Eller var det ikke det, at du egentlig blev trukket ind i det her, nu skal vi brande maskinen, nu skal vi... Jo, fordi det er lige lidt efter, jeg kommer hjem, et halvt år efter,
der blev jeg kontaktet af Lenus, som var den der coaching-platform, som gerne vil have mig som online-coach. Og der tror jeg, der er Trust selvfølgelig startet op, Gustavs er startet op, Morten Fysik er startet op, som sådan den første reality-coach ud over Gustav. Ja, de har jo masser af succes. Ja, og de boomede jo for sindssygt der, så jeg havde jo godt set og fulgt med, og var sådan, what the fuck, jeg kan få samme mulighed, faktisk, og det kommer til at være pisse nemt. Altså sådan, det kunne jeg se, fordi Morten og jeg, vi var en ting nærmest samme person. Han var også den her trænede fyr, der havde lavet X on the Beach. Jeg var den her trænede fyr, der havde lavet Love Island. Vi havde stort set samme antal følgere, og det var helt sådan, så tænker jeg, den der mulighed, den er jo fuldstændig unik. Så jeg blev sat op i en Lenus, og startede som min forretning, som Team Machine Fitness også, der stadig kører i dag. Hvor gammel er du der? Jamen, det har jeg været... 21? 22? Ja, fordi det har været så 2019. Så der har jeg været 21 måske. Lige før corona. Ja, lige før corona, ja. Er du 98'er? Jeg er 97'er. 97'er, ja. Så jeg bor stadig hjemme hos de gamle her, og så sidder jeg bare ligesom inde på mit lille teenageværelse og begynder at skal lege sådan der selvstændig og sidde og ringe leads op. Det synes jeg var så nøjert. Fordi igen, nu vil folk igen det der med, som vi snakker om, at være stolt af noget, du har bygget op, eller noget, du har at byde på. Nogen har skrevet sig op til, at jeg skulle til at være deres træner nu. Jeg skulle lave alle deres planer. Og lad os bare være helt ærlig, det havde jeg ikke gjort på det tidspunkt før. Nej, du vidste ikke rigtigt, hvad. På det tidspunkt havde jeg ikke nogen uddannelse i noget som helst. Lige nu så bare kontakter mig, fordi jeg var et pop-in navn, og jeg kunne få en masse kunder. Det er den eneste grund til, at de har kontakt med mig. Og det er jo helt off, når man tænker over det tilbage nu, ikke? Nu har de jo så fået alle de her regler med, at du skal være uddannet, og så videre, og så videre. Men jeg kom eddermame ud af det der smuthul dengang. Så jeg kan huske det der med at sidde og ringe folk op og være sådan, jeg kan tilbyde dig det her. Og det ved jeg egentlig ikke, om jeg kan, men jeg har fået at vide. Men programmet er super nemt. Jeg kan bare sidde og trykke på nogle knapper og sådan noget, så se, hvad der sker. Ja, og så havde jeg så det i et lille års tid. Jeg fik det aldrig rigtig helt i gang, faktisk. Selvom jeg havde alle de her følgere, men jeg var ikke så god til at lægge ting ud og brande mig selv som coach, eller sælge mig selv, som jeg skulle. Fordi du ikke var det heller. Men er man ikke også mættet? Altså sådan, er man ikke lidt ved at drukne i det på det tidspunkt? Du har bare været... Altså, du har været på med Anna Var, du har været på med Prep, du har været på med show, direkte Love Island, kommer hjem, er blevet et kæmpe navn. Jeps. Er man ikke... Altså, står det ikke lidt en til halsen på det tidspunkt? Jo, fuldstændig. Og samtidig med det, fordi du lige har været med i noget reality, så får du stadig sådan lidt beskeder fra andre programmer, du nu kan prøve at være med i. Og det var også sådan der, hvad skal jeg vælge til, hvad skal jeg vælge fra? Fordi jeg havde ikke noget job her, jeg havde stadig sabbatår. Og du startede som min egen coachingforretning, men det gav jo ikke penge med det samme nu og her. Så der ville jeg jo også at lave Forlægger til op. Nå, det var du også med i. Forlægger til op kastede jeg mig lige ud i 2 sæsoner, fordi jeg fik en masse penge for det. Og der var jeg bare sådan, ja, det har jeg brug for, de der penge. Det gjorde jeg efter Love Island, mens jeg er startet op som coach. Simpelthen bare for at tjene nogle penge ved siden af. Hvordan foregik filmningen der? Fuck, bro, det var forfærdeligt, mand. Det var sådan noget, du kommer ud på en date et eller andet sted, de har sat op. Det kunne være sådan noget... jeg har været på den der galopbane i... hvor fanden den ligger i Nordsjælland. Hvor jeg så skulle sidde i sådan en hestevogn bag en hest. Og så få lov til at køre rundt på banen med min date. På det her tidspunkt, ikke? Ja, hvad hedder de der joggier? Ja. De der helt tynde drenge, der sidder på hest, ikke? Ja. Jeg skulle så sidde i den der vogn, som også er lavet til de der rigtig små mænd. Bag på de der heste. Så du siger, du kunne ikke være der? Jeg kunne næsten ikke være der, og det var så... Det kunne for eksempel have været en date, og så kommer jeg ud, jeg har aldrig mødt pigen før. Og hun ved jo også godt på forhånd, at daten kommer ikke til at gå godt. Det er sådan, at jeg skal ikke tage dem videre på en ny date. Jeg skal ikke blive glad for dem på den her date. Det har du fået at vide? Ja, det har de fået at vide, det har jeg fået at vide. Sådan er programmet. Okay. What? For det var det, programmet handler om, vi var for lækre til love. Så vi skulle ligesom ud og afvise folk på de her dates. Altså helt sygt er det faktisk at sige højt, ikke? Jo. Jamen det er jo også en bagside. Ja, totalt bagside, men det var faktisk meget rart at vide, når du kom ud. Nu får vi noget gratis mad, og vi skal have en eller anden oplevelse, og så skal jeg egentlig bare lige afvise dig til sidst. Altså sådan, og det var helt okay med. Ja, det var så simpelt, og jeg var bare sådan, nej, ja, fint. Nej, altså ikke dig, men sådan, at du ved, at hun er okay med det. Ja. Altså, de har, da de var til casting og sådan noget, de har sagt ja til det her. Fair nok, det gør du bare på, så. Var der nogen af dem, du havde en reel forbindelse med?
Altså, som rent faktisk var... okay, det var det var også det, der kommer virkelig også bare sådan nogle her fra øst og vest, og sort og hvide og gul og tynde. Og, altså, det var alt, hvad man kunne finde derude, ikke? Hvad er det sjovt. Så det var meget spændende, altså. Jeg synes, jeg lærte ret meget, og det var igen kaste mig selv ud foran et kamera og bare stå i sådan nogle super random situationer. Og det var så akavet, der ved ikke. Og jeg er jo ikke et ondt menneske, så jeg er jo pisse dårlig til at være med i For Lækker til Love, jo. Ja. Altså, jeg siger jo ikke, jeg kunne da ikke finde på at stå og svinge den til, eller... Så da jeg skulle stå her til sidst og afvise dem, så var de sådan rigtig sådan, kan du ikke prøve at sige det her? Nej, jeg skal da ikke sige, bro. Altså, er du mærkelig? Så det blev altid stået rigtig flink og rart. Jeg kan ikke se os lige være sammen med jer. Vi skal ikke have en anden date. Det skal vi ikke. Sådan rigtig sød, ikke? Hvor de andre var jo sådan noget med, fuck, dine fødder var alt for store. Eller sådan. Ja, nogle pissegrimme sko, og det var de der for lavt til mig. Og... Ja. Så det var sådan lidt en skør oplevelse, bro. Men det var der god betaling i, sagde du? Det var der gode penge i, og det havde jeg brug for lige der, for jeg skulle til at flytte. Og så det var markant bedre end Love Island? Ja, Love Island var der ingen... Ja, der var ikke noget penge. Okay. Noget som helst, bro. Fordi det var et helt nyt program. Kunne man vinde penge i showet så? Eller? Du kunne vinde 250.000. Okay, ja, det var måske også værd til med. Ja, så det var det, jeg ligesom lige så foran snuden på mig. Ryge væk. Det har jeg fandme nyt godt af, at have fået den der 250.000. Men så laver jeg det, og flytter så efterfølgende til København med Fætter og Josh, som senere hen bliver kernen sammen med mig, eller de to, jeg ligesom vælger at samarbejde med, for at få forretningen helt deroppe, hvor det virkelig var sjovt. Og det fik I? Og det fik vi virkelig. Altså, det var sådan noget... Det er allerede 2020-2021, vi omsætter for 5,5 millioner kun på online coaching. Er Lenus med over på det tidspunkt? Og det er stadig hos Lenus, ja. Okay, ja. Så, og det var stadig de der pure unge dage med online coaching, og vi har på det her tidspunkt muligheden for at sådan spare med Bertram, som er CEO derinde. Så vi kommer ind hver uge og har et møde med ham. Og det er også derfor, vi havde en periode, hvor vi fik 100 nye klienter hver måned. 100 nye aktive klienter hver måned lå vi på i sådan noget 5 måneder. Hvor mange var I år på, da I var på max? 550 slutter vi på klienter, og det var der, hvor vi sådan... Det var det, hvor vi... Og der gik det stadig ikke op for mig, hvor mange penge vi lavede. Fordi vi brugte lige så mange penge, som vi lavede. Og vi var bare helt ustyrlige med alt, hvad vi foretog os. Ja. Og det var så der, hvor vi også finder ud af, fordi vi havde så stor en forretning. Hvem skal eje hvad? Hvad skal vi lige gøre? For jeg står som ejer af det hele. Altså, jeg kunne du var jo kransekagefiguren. Fuldstændig, bro. Ja. Altså, jeg kunne have sagt til de 2 drenge der, hvor I får ikke en skid, mand. Jeg køber et stort fedt hus, og så flytter jeg bare for mig selv, ikke? Men jeg anede ingenting om penge. Jeg var stadig ung her, og jeg fattede ikke en skid, og jeg tænkte også jo, at dem, Josh og Fætter, og dem vi nu havde bag ved os, revisor og så videre, de tog hånd om de ting. Eller sådan, det havde vi styr på, alle sammen, ikke? Vi var et team. Vi var et team, og vi var bedste homies. Ja. Altså, vi boede sammen, gør I? Vi boede sammen, og vi havde ligesom det der machine mansion, som vi kaldte det, inde på Teglholm. Fed lejlighed, og vi manglede ingenting, mand. Og vi har været homies siden gymnasiet, siden 1. G. Været sammen hver dag siden, og det var jo sådan noget 5,5 år på det tidspunkt. Så meget har vi kendt hinanden, ikke? Og så finder vi ud af der, hvem skal eje hvad, og det her, hvor det så hele splitter fuldstændig op, fordi så det her, jeg virkelig får lov til at se sådan der folks rigtige ansigter, når man sådan begynder at sidde her, som hvis skyld er det, vi er kommet her til? Hvem har fortjent så og så meget ejerforhold på bunden, og hvem skal have de penge, og hvordan skal lønnen være? Alle de der ting, så får du lov til at se folks sådan rigtige true self. Hold nu kæft, bro. Og der skulle jeg eddermame også få lov til at mærke det der med at være sådan rigtig sød, godtroende, tro det bedste i folk, sidde der og prøve at forhandle omkring, hvem der skal have hvad. Hvorfor kommer I til den her, det skal deles op? Jamen, jeg tror også, at det går op for Joshua, at han jo ikke ejer en skid af det, vi har bygget op. Og jeg står... Fætter det? Nej. Fætter arbejder kun for os i chatten på det tidspunkt. Så han sidder og har med klienter at gøre. Og så fik han også i den periode muligheden for at starte i Lenus som key account manager. Og så senere hen blev han faktisk min manager, da Joshua og vi går fra hinanden. Ja. Så Fætter, han kommer over helt ind i vores forretning og lærer alt omkring bagsiden af det, og får lov til at starte i Lenus. Men jeg tror, det går op for Joshua også. Og så vender han det ligesom med mig, og så kan jeg jo godt se en idé i, selvfølgelig skal vi da, her normalt, mand, vi skal da dele det op, vi skal da have lige meget hver. Vi skal have 50-50, ikke? Og det var jeg jo villig til at give ham på det her tidspunkt. Og så starter de her forhandlinger, og så siger jeg bare til ham,
Ved du hvad, ven, kan du ikke bare lave et udkast? Hvad synes du? Altså lad mig lige se bare sådan, hvis du laver det først, så kan jeg sige, hvad jeg synes bagefter. Så kan vi snakke om det der. Og så laver han så et udkast, der hedder 70-30 i ejerforhold. 70 til ham. Til hans fordel. Hvad var hans argumentation for det? Jamen, det var fordi, at Josh havde arbejdet flest timer. Og så har han ligesom også været... han var den eneste, vi havde på salg på det her tidspunkt. Så han har solgt alle vores leads. Udover, vi havde en sælger for Linus også, ikke? Og så var han var ham, der kom i starten, da vi startede forretningen. Der havde han jo i forvejen noget kameraudstyr. Og han kunne finde ud af at klippe i iMovie. Sådan, det var det, vi havde brug for, basic stuff, ikke? Så det var det, han ligesom byggede sin tanke bag. Også det her med, at jeg havde i den her periode, selvfølgelig, fordi jeg også bare ikke... jeg vidste ikke bedre, så jeg gik lidt rundt med hovedet under armen. Og jeg vidste ikke, hvor mange penge vi lavede. Og det var også lidt det, han spillede lidt på. Altså sådan, du er ikke seriøs nok, og du laller lidt rundt, og bla bla bla, og sådan noget. Han havde lidt taget den der chefhat på, og det kunne jeg mærke mere og mere, at vi samarbejdede. Og det var også det, jeg tænkte sådan der, på et eller andet tidspunkt, så får jeg fucking et problem med ham der, fordi at han begynder at sætte sig længere og længere op på den der hest. Og du kunne ikke rigtig komme op til ham på det tidspunkt. Og der kører vi også på det tidspunkt, det der, hvor vi sådan, jeg starter rigtig på krudt. Og det gør han også. Så hjemme i hytten, mand, testen var høj, og der var, folk blev nogle mænd derhjemme. Det troede vi i hvert fald selv, ikke? Hvordan kan det være, at du starter der? Altså sådan, hvad kører der ved siden af din business? Hvad kører der så i forhold til, at du giver op? Jamen, der kører jo det samarbejde med Jannik Flygning, som bliver min første coach, da jeg flyttede til København. Ja. Og starter Copenhagen Gym. Lige inden det hed lige Loaded Gym kort, og så blev det faktisk købt og lavet om til Copenhagen Gym. Og der er jeg hos Jannik i en 3-årig periode. Det har været lige før corona. Ja, præcis. Fordi vi skulle stille til et show, som blev aflyst på grund af corona, kan jeg tydeligt huske. Men det er også her, hvor forretningen boomer. Og han har både Josh, mig og Fætter som klienter. Jannik, ikke? Så vi blev igen rigtig tætte med ham. Og igen også en person, jeg lukker meget ind. Jeg betror mig meget til. Som også ender med at sælge mig fuldstændig til Stangler-Chris. Ligesom de 2 andre. Så det var... Det var sgu voldsomt så at opleve, at han sad ligesom sådan og talte ned til mig på en måde, hvor jeg var sådan, vi har jo bygget det her op sammen, mand. Altså, er det ikke bare for fedt, at vi har det? Altså, prøv at se, hvor mange penge vi tjener. Og det skal vi da kunne blive ved med de næste par år, fordi vi var vitterligt sat. For ingen af jer var jo kommet der uden hinanden. Nej. Og vi var vitterligt set for life, hvis vi bare havde fortsat. Altså, vi kunne endda skrue lidt ned for dampene, og så bare have cruiset lidt på måske 400 klienter, og stadig haft det sindssygt. 400 klienter kan man leve ret godt på. Ja, eller 300, eller 200, men bare det der med, at vi så hellere ville kassere vores venskab på grund af, hvem der skulle eje hvad. Og jeg ville bare give ham til 50-50, så det ville være helt fair. Altså, det er trods alt mit navn, jeg har inviteret dig med i min forretning, og vi 2 har fået det kæmpe stort sammen. Plus, at du har ansigtet udadtil, og der tror jeg ikke, der er ret mange, der ligger væk på det der med, som du siger, den stress i at være ansigtet. Nej, blive genkendt, blive holdt til ansvar, altså blive alle de her ting, der har jo været noget, jeg næsten lyst til at kalde det svige smerte, det er ikke helt det rigtige ord, men der har været en belastning i forbindelse med det, som 100%. Han jo så ikke har mærket. Ja, altså han har jo bare... Det kan være, at han har mærket noget andet, og ligesom sige, jeg er lige så meget en del af det her, men ingen ved, hvem jeg er. Det var nemlig også den tone, det lidt fik. Ja. Fordi jeg tror helt sådan, Josh har gerne ville have alt det her, som han jo så, jeg fik med de ting, jeg havde lavet. Ja. Og det var også der, hvor vi starter jo YouTube-kanalen, Machine TV. Team Machine og Machine TV. Præcis. Så vi har Machine TV sammen. Der er en, der er fuldt med derovre. Ja. Og det var vi, når vi starter med at lave videoer, alle os 3 sammen, som en gruppe, ligesom, ikke? Og det er den kanal, jeg har i dag, stadig. Så man kan jo stadig se os hænge ud dengang, og mærke, hvor god stemning der var, og hvor fedt vi havde det. Men også bare sådan, alt det der med, at vi voksede med penge og succes og krudt og muskler og fuck, det var i hvert fald nogle af os havde svært ved at så at kunne gøre plads til andre end sig selv. Altså, og så blev det bare en fucking bunke mudderkast, og så sad Fætter lidt i midten der, og han tog lidt Joshs parti, hvilket jeg også var så lidt. Nu sidder jeg her 2 mod 1, og ender som jeg skriver under på en sindssyg kontrakt for at købe Joshua ud af min forretning på det tidspunkt, fordi vi havde lavet en samarbejdsaftale. Men vi havde ikke fundet ud af senere hen, hvem der skulle eje hvad. Og det kom vi jo heller aldrig til, fordi jeg beholdt stadig helt lortet,
og måtte så købe ham ud af min forretning. Og han fik også 70 klienter med videre til at starte hans egen lorteforretning op, og gøre sine ting med det. Så han fik, altså, jeg var så sød ved ham i den periode, fordi han også, han var selv ude for nogle ting, sådan rent personligt, som gjorde, han var bare knækket på det tidspunkt. Og jeg var lige ved at sælge ham. Jeg var lige ved at sige, jeg skriver ikke under på nogen kontrakt. Så får du bare ingen penge. Og det skulle jeg fucking gjort, fordi han ender så med at røvrende mig fuldstændig på den her deal, som jeg tror, jeg har fordelagtig for os begge to, fordi jeg ikke ved bedre selv. Og det synes man, sorry, jeg afbryder, men hvis man kender dig, og jeg er jo på samme måde, det ved du, at sådan, man vil hellere give en god deal til den anden, for der ikke er nogen problemer, eller der skulle være noget uvenskab, eller du ved, hellere betale det ud for drama, end at det skulle ind i det gjorde. Fordi vi havde siddet i 2 uger og prøvet at finde ud af, hvordan det skulle være. Forhandle frem og tilbage, vi har råbt af hinanden, vi har stået grædt, og vi har stået, og alt havde været på spil her. Og vi var sindssygt gode homies. Så sådan, og vi lavede jo fucking mange penge, så til sidst var jeg sådan der, kiggede på det papir og tænkte, 100.000 kroner i løn i 8 måneder, det kan du godt få, skrev jeg under. Og så lavede vi det for hinanden, du ved, og så gik der de der 4 måneder, de første 4 måneder, hvor jeg så også flytter fra de 2 drenge ude på Teglholm, og flytter sammen med min eks. Der mærker jeg så hurtigt ligesom sådan, at der er ikke længere nogen, der sådan rigtig skriver til mig. Der er ikke nogen, der ligesom rækker ud, eller har du det godt, at du kommer godt på plads over det nye sted, og de kendte jo også min kæreste på det tidspunkt. Var det Julie? Ja, det var Julie, så du ved, vi blev, og så kan man sige, ja, det er mig, der flytter, så skal jeg måske ligesom søge mere ind i deres vej. Men jeg følte bare ikke, der var den der længere med, at vi var så gode venner. Der har været luftforandring. Ja, og nu betaler jeg manden 100.000 kroner i løn hver måned. Bare fordi jeg skulle købe ham ud af min forretning. Og så gik det mere og mere op for mig sådan, holy shit, mand. Det er sgu da en sygt lortedeal, jeg har lavet her. Altså sådan, nu har jeg mistet, og nu er og jeg har lige pludselig ikke de tætte venner, jeg havde. Nu har han fået sine penge, nu har han fået sin kontrakt. Så var jeg lige pludselig, nu får han bare sine penge hver måned, så var han glad og tilfreds. Plus du sad alene om forretningen. Og jeg sad så alene med hele baduljen over hos mig selv, og skulle prøve at finde ud af det. Så det gik jo hurtigt med, at jeg lige pludselig skulle tage alle hattene på, og jeg mister ret hurtigt klienter på det her tidspunkt. Og selvfølgelig omsætningen, så til sidst så har jeg betalt Joshua de første 4 måneder, de her 400.000, og så må jeg søge skrive ham en mail. Og jeg er helt nede og skrabe bunden. Altså, jeg er ved at dreje nøglen om og gå konkurs. Hvad siger du til, at vi bare caller det a day? Altså, du har fået de her 400.000 i løn. Det er der, hvor jeg skal til at finde ud af, hvad fanden jeg skal gøre. Jeg skal ud og låne nogle penge, alt det her. Fordi jeg bare havde fokuseret på at betale ham de her penge hver måned. Fordi nu, vi havde en revisor førhen, men det havde jeg ikke mere. Så jeg havde ikke lagt penge til skat, jeg har ikke lagt penge til moms, men jeg har overført Josh 100.000 om måneden. Og omsætningen er faldende. Og omsætningen er faldet på. Så jeg står lige pludselig og skylder skat og moms 500.000, eller 250.000 kroner, og det kan jeg ikke betale. Så skriver jeg om den her mail, og så får jeg bare en besked tilbage, at jamen, altså, hvis du ikke kan fuldføre det, der står hjemmefør kontrakten, så tager vi den bare i retten. Så min bedste kammerat sidder nu lige pludselig op og tager mig i retten for de sidste 400.000 kroner. Han allerede har fået de første 400.000 kroner. Og vil egentlig bare se min forretning gå i fucking grunden, fordi han skal have sine penge. Det er der, vi er. Og der er det der, hvor jeg sådan, wow. Og det her er år? Det må være 22, 22, tror jeg. Det er faktisk kun 3 år siden. Ja, præcis. Hvordan, hvis vi lige opsummerer hele den del der, og så, hvad gør du derfra? Du ved, hvad gik det de næste 1,5 år derfra, eller de næste 12 måneder? Ja. Du ved. Der var det jo stadig den battle lige præcis der også, med hvem var Jonas, hvem var Main Machine. Præcis. Samtidig med forretningen var der længere. Være, som du siger, på toppen af København, ikke? Københavns konge, til lige pludselig så sidder du med gæld her, gæld der. Yes, og måtte flytte hjem til min mor og far igen. Så du ved, jeg kommer helt ned på bunden og skrab. Og det var også der, hvor jeg jo, som jeg fortalte i starten, tog det der break for sociale medier, hvor jeg bare simpelthen ikke kunne lægge noget ud. Jeg kunne ikke interagere med nogen på sociale medier. Så kommer der jo slet ikke nogen penge ind. Og så kommer der heller ikke nogen penge ind. Og jeg gik ind i den der depressive fase, jeg havde psykologhjælp. Altså, jeg var ude på et sidespor. Altså, det var helt crazy. Og det var også der, hvor jeg jo havde den der kamp med mig selv, fordi jeg gav mig selv skylden for det.
gav mig selv skylden for alle de her ting, jeg havde mistet. Og jeg mister også min ekskæreste på det tidspunkt. Jeg blev nødt til at sælge min fede bil, og jeg mister alt det her, som var det, der var ligesom sådan, det der jetset-liv. Alt det, du har forbundet med sådan kapital, social kapital. Ja, succes. På. Ja, succes. Præcis. Ja. Og du var i prep. Og jeg har jo stadig kørt bodybuilding på det her tidspunkt også. Ja. Der var der høje forventninger til dig. Og der var også høje forventninger til mig, fordi der er jeg også, kom også for lige at have stoppet hos Jannik, som var en rigtig dårlig oplevelse oven i hatten. Imens jeg dealer med det her forretningsnået og så videre, så sådan, der blev jeg også lidt taget i røven af min coach, som jeg også følte, fordi jeg havde kendt Jannik i næsten lige så lang tid. Ej, lidt kortere, ikke? Men siden jeg flyttede til København, så har han været min træner, og vi har været meget tætte. Vi har stillet op i mange steder, og vi har været på mange ture, vi hang ud privat og alt sådan noget. Og der mistede jeg også en ven, troede jeg, eller en person, jeg kunne stole på. Så der var, altså, er der også sindssygt grøden, den blev rørt rundt der. Men Jonas, jeg kunne godt tænke mig, fordi nu har vi snakket meget om alle de her ting, og du skal ikke dele ud af det, hvis det er. Men jeg tænker, der må være nogle lytter derude, som kan relatere til nogle af de ting. Måske ikke nødvendigvis det her med sådan at gå fra meget, meget høj succes til ned, men blandt andet det her med at tage skylden og deal med, at der er et pres udefra. Har du fået nogle værktøjer, som har hjulpet dig, bare sådan helt generelt, til rent faktisk at navigere i de her ting, og til at komme tilbage til dit center og grounde i det? Fordi jeg kan ikke genkende til mange af de ting, du siger i det her forhold til med pres og forventninger til sig selv, og tage skylden på sig, og sætte nogle rimelig høje standarder for sig selv. Har du nogle værktøjer, som du ligesom tænker, okay, det her det var faktisk noget, der gjorde noget for mig? Ja, 100%. Jeg tror, det vigtigste for mig i den periode, det var det der med, at jeg lod mine helt tætte mennesker, fordi jeg fandt hurtigt ud af, at jeg kan ikke gå og deal med det selv. Så jeg blev så ligesom at lukke min helt tætte familie ind i, hvad det er for problemer, jeg går med. Fordi så kan jeg starte en dialog der og finde ud af, fordi de kender mig på et helt andet niveau, hvor jeg førhen, jeg flyttede hjemmefra der med Josh og fætter, og lever det der sus og dus liv. Mister så alt. Mister pige, og mister min bil, mister min lejlighed, alle de her ting. Venner. Og vennerne. Og arbejdet måtte flytte hjem til min mor og far igen, og så kunne de godt se på mig, shit, vi har fået en knækket mand hjem her, ikke? Og der begynder jeg så at ligesom åbne en snak med min mor og far, hvor de også siger, du skal have noget hjælp, min ven. Altså sådan. Og så betaler de faktisk for et års psykolog, som jeg også vil anbefale alle at gøre, om det kan være store eller små ting, man har, så vil det ikke skade dig at tage hen med en professionel og en person udefra, som du aldrig har mødt før, som stiller dig de helt rigtige spørgsmål, og som skaber nogle rammer for dig, hvor du bare kan lægge din krop på bordet. Og så uden at blive dømt, og alle de her ting, men så blive faktisk vejledt og få nogle værktøjer, som du snakker om. For det var sådan noget her med, at for mig helt basic, så skulle det bare være sådan noget med, og de ting, jeg fortæller mig selv, jeg gerne vil, og lover mig selv, om det er sådan daglige opgaver, eller sådan ugentlige mål. Hvis jeg ikke fuldførte dem, så var det igen mig selv, der skulle ud og slå mig selv i hovedet. Så doubtede jeg mig selv for ikke at have gennemført. Og det var sådan nogle det startede med at være helt basale ting. Som jeg lovede mig selv, jeg gerne ville gennemføre i løbet af en dag, i løbet af en uge, i løbet af et måned. Lige så snart jeg blev bedre og bedre til det, og gøre det, jeg rent faktisk fortalte mig selv, jeg ville gøre. Og selvfølgelig snakket med folk. Og så en tredje ting, det er bare at være sådan hudløs ærlig med alt, hvad du laver og gør, fordi det var også noget, jeg oplevede i de her perioder med de mennesker, jeg lukkede ind. Det var mere sådan noget mere snak på overfladen omkring, og være en persona, man ikke kunne stå indenfor. Men lige så snart du er ærlig omkring dine følelser, hvem du er, hvad du godt kan lide, så begynder du også selvfølgelig at få det tilbage. Fordi dem, jeg var sammen med dengang, var ikke ærlige over for mig. Og de gemte sig også bag alle mulige ting, og facader og så videre. Så jeg tror meget på det der med, at man tiltrækker det, man også udstråler. Ja, law of attraction. Ja, det er noget, vi har snakket om flere gange. Ja. Og også fordi jeg var i de forhold, jeg havde været i, havde jeg også været lidt en fucking løgnhals, og lidt en sådan en, ja, hun behøver sikkert vide alt. Du var blevet det, der var omkring dig. Ja, jeg var blevet en douche. Altså, du har forsøgt at bygge en masse relationer på et fundament, der forvejen har revner i sig. Fuldstændig. Ja. Og jeg skulle have fed bil. Jeg har sgu da aldrig gået op i biler. Jeg skulle have en fed... hvorfor skulle jeg bruge penge på det lort? Altså, det endte jeg også med at gå på.
Det er jo også, man kunne bankerot på, ikke? Famøse Porsche. Ja, bro, Porsche, men altså, det er bare dyrt, det der shit. Det er i hvert fald dyrt, når der skal skifte stel på den, mand. Ja, det er sindssygt jo. Ja, den kender I begge. Og i forhold til den kører heller ikke langt på literen. Også i forhold til lige det, du sagde, Jonas. Jeg købte nemlig Range Rover. I bykørsel? Ja. Ja, det er 5 per liter eller sådan noget. Super fornuftigt. Helt til grin at sige højt. Det koster mig 10.000 om måneden. Hvad hedder det, i forhold til det, du sagde, Jonas, med det, som din psykolog starter med at sige med, i forhold til de her værktøjer, er at holde de løfter, selv det mindste. At sige, at du vil gå ned og handle ind senere. Jeg hørte bare også et rigtig godt quote den anden dag, en sætning, hvor personen sagde, at du får ikke selvtillid af at sidde og sige til dig selv, jeg er god nok, jeg er god nok, jeg er god nok. Du får selvtillid af at have bevis over, at du gør de ting, du selv siger. Right on. For du kan ikke overbevise dig selv kun om, at du gør det, hvis der ikke er noget bevis for det. Men hvis du rent faktisk beviser hver eneste dag, du er den, du siger, du er, du gør de ting, du gerne vil, så er det bare fakta. Så det er meget nemmere at indse, fordi det er sådan, det er. Men du ser det faktisk også med børn, det der, at det er selvforstærkende. At du giver børn mulighed for at prøve nogle ting af, at være sådan, jamen skal jeg prøve lige selv, og de så faktisk finder ud af, at de godt kan. Jamen det bekræfter dem i, wow, jeg kan faktisk godt nogle ting. Og så den næste udfordring, der kommer, jamen den forsøger de faktisk også at takle. Så det giver jo en selvbevidsthed om, at wow, jeg kan faktisk nogle ting. Så præcis. Det er okay at prøve nogle ting af, og oplever en følelse, at jeg skal ikke bruge hjælp til alt. Så det giver genklang i mange ting, det der. Ja, det var sådan de der helt simple ting, fordi jeg jo heller ikke indså, jeg har aldrig prøvet at være i en depression før. Så jeg aner ikke, hvordan det var. Mm-hmm. Men jeg tager mig selv en dag, jeg sidder hjemme hos mine forældre og bare sidder og kigger ind i en væg, der ved. Mm. Men der tror jeg også, det er vigtigt. Og jeg måske sidder og kigger ind i væggen 2 timer. Ja. Så kommer min mor og far hjem, og de ser bare, at jeg sidder og kigger ud i luften. Og der foregik en masse dårlige tanker. Altså doubts og selvforskyld og alt muligt pis. Så jeg vil prøve at gøre mening af, hvordan er jeg havnet her? Ja, præcis. I stedet for bare at gøre det, jeg vidste, jeg skulle gøre, som jeg fortalte, jeg ville gøre, når jeg stod op. Men jeg gjorde det ikke. Og det gjorde bare, at jeg fik det så dårligt. Jeg arbejdede ikke 4 dage. Der klienterne, de kan bare svare sig selv. Så jeg svarede ikke nogen i 4 dage. Jeg var helt off. Men der er systemer, der er lukket helt ned. Altså overbelastning af stress og tankesystemer, der bare kører i ring, ikke? Fuldstændig. Og så starter jeg til den psykolog der, og får så vendt hele badulen om, og hun lærer mig mange ting omkring det der med, ligesom og ikke at blame it på mig selv, altså med alle de ting, der er sket. Og nu er det sket, og det er flere og flere år siden, og det får jeg ikke noget ud af at gå og sådan. Og det er derfor, jeg kan snakke om det nu, fordi førhen, da det var nyere for mig, der kunne jeg ikke snakke om det, fordi jeg blev så sur, mand. Jeg blev så vred af at sidde og sige det, at Men vrede er en del af healing. Ja. Altså, fordi det er en enorm umiddelbar, og det er en enorm lige til følelse, og det er noget af det der, det er jo en del af vores fight-or-flight-system. Så jeg har selv været der, hvor du er, hvor det eneste, jeg kunne rumme, det var bare vrede, hver eneste gang, der var noget, der dukkede op. Fordi det var det eneste. Ja, det var det eneste, min krop kunne registrere, fordi det andet var alt for kompliceret. Så det er det nemmeste for os at forholde os til. Ja. Og så var det bare... Eller sov. Sov? Ja. Vrede kan også være en del af sorg. Ja. Ja, true. Ja, og det er det jo tit, og sorg manifesterer sig på mange forskellige måder. Det gør depression også, og det gør vrede også. Ja, men det er jo også en sorg, det her. Ja, det er det absolut. Du har mistet alt, og mistet din identitet. Det er nok faktisk mest det der. Ja. Men det er også fordi, det kan være rigtig trættende at være sur. Ja. Det er drænende. Energi, det er rigtig drænende. Ja. Så ofte ender man med at tænke over de her tanker, blive irriteret, blive træt, blive udmattet, og så ryger du tilbage til... Ja, så ligger du ind i væggen. Ja, jeg er ikke god nok. Det var mig, der underskrev det. Det var mig, der gjorde det. Det var mig, der fuckede op. Jeg er ikke den, jeg troede, jeg var. Ja. Men det kræver faktisk også energi, og det kunne jeg forestille mig, at du måske har manglet. Det kræver energi at finde et rum, hvor det faktisk er okay at være så vred. Hvor er det, jeg kan tillade mig selv? Hvor er det, jeg er tryg nok henne til at tillade at være vred, til at tillade at være lille, til at tillade mig selv at være sårbar, og tillade mig selv at være hudløs ærlig. Fordi du er lige gået igennem en periode, hvor sådan, alle har forrådt dig. Der er ikke nogen, du kan stole på. Der er ikke nogen, du kan læne dig op af. Du står bare mutters alene, ikke? Ja. Så hvor er det, man finder det rum henne? Ja. Og hvordan er det, jeg så bliver set på, når jeg så rent faktisk åbner op og siger, jeg er fucked? Ja, og der var det så godt, at jeg var endt hjemme hos min mor og far, fordi hvis jeg havde siddet i en eller anden lejlighed, om det havde været med min eks, eller med de 2 drenge, jeg boede med, eller for inden det, der bor jeg også med nogle andre af mine homies, men jeg havde siddet der og skulle prøve at åbne mig op for dem. Det tror jeg har været langt sværere, og jeg har nok heller ikke fået den bedste vejledning. Men sådan, at det var min mor og far, der var der og sådan, og der var alle mine søstre bare flyttet hjemmefra, så jeg flyttede virkelig bare hjem, og jeg er mor og fars barn igen, følte jeg, ikke?
Og det var også hårdt, at ligesom trække mig selv så mange skridt tilbage i mit liv. Følte jeg at sidde på mit gamle værelse der, hvor jeg ligesom startede min forretning dengang. Back to scratch. Back to scratch, bro. Og det var bare sådan... Fuck, det var så nederen. Men der mærkede jeg virkelig, hvad en depression var. Hold da kæft. Det var en syg periode, det der. I forhold til sådan træningsperspektivet af det, har du sådan undervejs fundet sådan ro i træningen? Rigtig meget. Jeg skulle til at sige, du havde jo prep i 22, som gik rigtig godt. Præcis, ja. Og så som jeg husker det, så går din 23 prep ikke nær så godt. Nope. Jeg synes faktisk, du så ud til at være blevet værre dengang. Det var jeg også. Og der kunne jeg godt forestille mig, hvis jeg skulle prøve at sætte med dit perspektiv, at bodybuilding har været det eneste, du som kunne holde fast i. Det har været en flugt fra alt andet, der er foregået. Ja, det holdt mig meget på sporet. Ja, men... Ikke at stille op, bro. Det skulle jeg ikke have gjort. Nej. Fordi det der, hvor du virkelig skal være helt i nul. Men i forhold til det, du sagde med at gøre, at du satte dig nogle mål om, du skulle gøre ting hver dag. Jeg tænker, en stor del af det havde med bodybuilding at gøre. Mm-hmm. Fordi det er jo en af de ting, der er gode ved bodybuilding. Det er jo nemlig, du skal gå dine skridt, og du skal tage dine måltider, og du skal gøre de her ting på en daglig basis. Så det er jo på en eller anden måde kunne hjælpe dig videre. Det har holdt mig så meget på sporet langt. Men jeg føler også, så var der et andet sted, den næste coach, du havner ved, som også vil gøre brug af dit navn. Og der blev du også malket, set udefra, synes jeg, hvor du måske har været i en periode, hvor det skulle du måske heller ikke have været, og du skulle måske ikke have stillet op. Du har helt ret. For jeg samarbejder med Ashkan også over en 3-årig periode. Faktisk, jeg tror, det var sådan noget slut 22, og så ellers bare sådan frem, indtil jeg nu har været hos Emil i et lille år snart, tror jeg. Hvordan er det så nu? Altså, fordi først og fremmest synes jeg, det er enormt fedt, og det er enormt dejligt at høre alle de ting, du rent faktisk kan sidde og snakke om, fordi jeg tror, der er mange, der har fulgt med på sidelinjen, og som du også siger, mange er sådan, det er Man Machine, men vi er jo bare kendt som Jones. Ja, altså, præcis. du er bare Jonas, ikke? Ja. Hvordan er det nu? Nu er du ved Eriksen, det er mit indtryk, det går ret godt. Ja. Og du er et ret godt sted. Du er heller ikke i Copenhagen Gym. Det er jo fjernet dig selv fra det miljø. Yes. Ja. Hvordan er det at kigge tilbage nu, og så ligesom se ind i den prep, du går ind i nu? Eller er i nu? Ja. Fordi du skal jo på scenen igen. Ja, jeg skal på scenen igen. Og jeg er på prep nu, har været det i sådan noget 5-6 uger. Mm-hmm. Men det har jeg holdt op. Det er en helt anden oplevelse. Det er sådan, der er sådan en crazy ro omkring det. Jeg har lyst til at sammenligne det med min første prep. Mm-hmm. Jeg var på nogensinde hos Kenneth, fordi det var også bare sådan en... Dengang, der vidste jeg jo ikke, hvad det var at stille op, og jeg glædede mig bare til ligesom at stå på scenen, og jeg fulgte jo bare en kostplan, for det var første gang, jeg havde fået en kostplan, første gang, jeg havde fået en træningsplan. Det er sådan den følelse, jeg har nu hos Emil. Bortset fra, at jeg har fulgt mange kostplaner siden, mange træningsplaner siden, jeg har været alt igennem. Men samtidig mærke det der med, at blive taget hånd om på en anden måde, fordi Ashkan og Emil er gode på hver deres måde. De kan hver deres ting. Men Emil har stadig lige lidt mere take på, for eksempel det her med at køre et træningsprogram. Det stod jeg jo selv for hos Ashkan. Mm. Og det var noget, vi snakker om, blev enige om, da vi startede det samarbejde. Men bare det der med, at du bliver introduceret i nye former for træning, som gør, at vi arbejder faktisk på de weak points, vi skal bringe op. Fordi det var det, der ikke var så meget fokus på hos Ashkan. Det var mere bare at være i form året rundt, fordi det så godt ud. Igen, du blev malket. Og jeg skulle sige, det gør Emil jo ikke. Han malker dig jo ikke for, at du er Man Machine. Nope. Du er bare endnu et check-in. Præcis. Et nummer på en god måde. Og det var sådan, jeg gerne ville have det, bro. Det var det, jeg jo søgte for fanden, at få det der. Fordi jeg er meget seriøs med min bodybuilding, og det var jeg også hos Ashkan. Men jeg fik rigtig frie rammer og tøjler. Men prøv ikke at være en stjerne. Ja. Bare sådan skrue mig selv helt ned, og så bare sådan, jeg skal bare bringe de her weak points op. Mm. Det ved jeg, det er det, jeg skal, for at jeg gerne kan få det pro-card, som jeg gerne vil have. Og det var det, Ashkan så aldrig rigtig ligesom sådan, jo, han kunne måske godt sige, at vi kunne godt få et pro-card. Men mere for ham, så var det sådan noget med, hvor hurtigt kan vi gøre det? Mm. Hvor sådan, det er jo aldrig det, der er casen, når vi snakker bodybuilding. Hvor hurtigt du kan få succes i bodybuilding. Det er så bare fucking tid, mand. Så det er en helt anden oplevelse, og jeg har en helt anden ro. Jeg har jo selvfølgelig ikke gæld længere. Jeg dealer ikke med sådan personlige issues, og hold kæft, det er ret. Altså, det er en helt anden følelse at få lov til at mærke at være på prep, og faktisk nyde at være på prep. Ja, altså, du er tilbage til the basic af at nyde processen. Du har fjernet alt støj, alt rod, alt kaos omkring dig, og så får du bare lov til at være i den der proces, og sige sådan, nu får jeg faktisk lov til at tage, som din psykolog sagde, mine små sejre.
Yes. Nailed min midtiming, nailed mine steps, få lavet mit arbejde, få taget min træning, at det får bare lov til at blomstre for sig selv, uden at det ligesom skal tynges ned alt muligt ukrudt, der er omkring det. Præcis. Og det er sådan, og hvis der er de der ting, jeg så har haft, og stadig, man har jo altid et eller andet, man går og dealer med stadig. Du kan jo aldrig leve et helt perfekt liv. Han er for fanden vi mennesker. Præcis. Så sådan, jeg er heller ikke, selvom jeg sagde før, at jeg var gældsfri. Jeg er ikke 100% gældsfri. Så jeg dealer stadig med noget økonomi, som skal balancere. Men de værktøjer, jeg har i dag, kan gøre, at det ikke længere er noget, jeg så... Du drukner ikke? Nej, jeg drukner ikke, og jeg får det til at køre rundt, så jeg kan leve det bedst mulige liv lige nu og her. Man kan også se en løsning for enden, hvor du står med en gæld med whatever, 100, 200, whatever mange 1000 kroner det er. Men hvis du godt kan se, okay, jeg har det her cashflow, det betyder, jeg har en plan for hvornår. Yeah. Så ved du, der er en plan med det, men hvis du ikke kan se planen, og der bare er den her gæld, så er det rigtig, rigtig hårdt, psykisk. Ja. Jeg har jo set gælden blive mindre og mindre og mindre, og det gør den stadig. Og jeg glæder mig jo til, at det sådan, forhåbentlig, når jeg skal til at stille op, så er jeg faktisk der, hvor jeg sådan har lidt, hvor jeg kan sige... Hvor du kan begynde at se noget vokse. Ja, præcis. Ja. Præcis. Så sådan, og det er også på din måde den her gang. Ja, og det der også er fedt ved den her prep, at kortene har virkelig bare lagt sig i mit forvør, føler jeg, fordi jeg er på vej op, både med min bodybuilding, min prep, og skal stille op og de her ting, men også sådan rent personligt, og med min økonomi og sådan noget. Så sådan, jeg føler, at det hele er lavet til, at det skal gå godt. Og hvis jeg bliver med at fortælle mig selv det, for det er også noget, jeg jo ikke var god til førhen. Fortæl mig selv, at det hele nok skal blive, og fortæl mig selv de gode ting, i stedet for at fortælle mig selv alle de dårlige ting. Fordi det er bare sådan noget placebo-pis, som du går over, hvis du fortæller dig selv, at du har sovet dårligt, du er træt, alle de her ting, så bliver du de der ting. Så der rider jeg virkelig på bølgen, for at sige det sådan. Okay, for jeg synes, det er fedt, altså både at høre hele din rejse, men også bare se, hvordan du er vokset ind i det. Altså at se dig nu, altså og se dig være i balance på en anden måde, end man måske har observeret førhen. At det synes jeg virkelig, det er sejt at have enormt meget respekt for den rejse, du har været igennem. Tak, fordi det tager altså også... tager energi og forbedrer sig, altså at komme ovenpå, ikke? Jeg kan huske, at da du flyttede til København og startede Copenhagen Gym, det er lige der den periode, hvor jeg også har det rigtig skidt. Ja. Så du har set, hvordan jeg var på det tidspunkt. Ja, vi havde der nogle snakke. Helt og der var jeg også på prep. Ja. Og skulle du var kraften på prep hele tiden, mand. Jeg var på prep hele tiden, med. Og jeg havde så meget lort, og jeg havde egentlig ikke pengene til det. Og det var også der, hvor det var sådan lidt med Ashkan, sådan, der han har virkelig reddet mig mange gange. Og betalt for mig, lagt ud for mig, og virkelig været sådan en storebror, eller hvad fanden man siger, ikke? Men han skulle også have været den storebror, der fortalte, hvad der egentlig var godt for mig. Ikke, at jeg skal nok betale for det her show. Jeg skal nok betale for din mad, eller din prep, eller din... Hvad end det var. For jeg skulle jo egentlig ikke... Nej, altså det er jo bare et stress for mig, at jeg så skylder dig de her penge. Fordi du skal jo sjovt nok have dem tilbage. Ja, altså du vil ikke bare give mig en prep. Præcis, det snakker vi også om for ikke så lang tid siden, at sådan, det kan man bare generelt ikke så ofte lide. Altså, man vil gerne kunne få penge på crazy man ikke selv har. Ja, det er bare aldrig en god ting. Specielt hvis man sådan har prøvet noget før, så er det sådan, det vil man helst ikke ud i, at du havde bare brug for et pusterum der. Man kan sige, at du havde forvejen en dårlig erfaring med at have penge mellem relationer, ikke? Ja, så det var sådan, jeg havde bare alarmpærer, der blinkede over det hele. Og det var bare sådan, det var også derfor, jeg sådan har lært det der med at virkelig at gå efter sådan ens mavefornemmelse og lige tænke en ekstra gang over tingene og de mennesker, man ligesom har tæt på sig, fordi... Nu har du også fået en sød kæreste, har du ikke? Jo, altså det går godt. Det går godt. Okay. Og det er også sorry, hvis jeg sad på titler på. Jo, jeg har fået en kæreste, og det er sådan... Det er rart bare at mærke, at det også kan passe sammen med min prep nu. Det var sådan det vigtigste for mig, fordi vi har været sammen før jeg startede diæt også. Men også fordi jeg har oplevet førhen i forhold og relationer, at det især bliver sat på prøve, når man er på prep. Og jeg kan ikke lide at være den der person, som lige pludselig har krav til min partner. Eller ikke krav, men lige pludselig, jeg er dårligere til at sige, du ser godt ud, eller du er smuk, eller at sige tak. Forventninger. Ja, jeg bliver ligesom ligeglad, uden jeg er ligeglad. Det er svært at forklare, men hvis man har datet en bodybuilder, så... Nej, men det er jo det, du netop har snakket om. Altså, alle de der følelser, som ikke er livsnødvendige for at fungere, de forsvinder bare. Altså... Ja, du tænker ikke over det. Nej. Og så sådan, det er i hvert fald i mindre grad. Og der har vi lige haft et par smutter, hvor jeg lige sådan... Men der må jeg fortælle hende sådan, det er bare sådan, det bliver, du skal ikke tage det personligt.
Men der handler det så også om en relation, hvor du har en kommunikation, hvor hun kan sætte dig ned og sige, Jonas, der er nogle ting her, hvor du misser mine behov som menneske, hvor du ikke krammer ind, og det har jeg brug for, og at vi snakker om at følge op på. Og at relationen kan holde til det. Altså, at man kan tage de snakke. Det er jo altafgørende for, at man fungerer igennem i hvert fald en prep eller livet i øvrigt, ikke? Ja, men der er det også det, hvor sådan, det er de snakker, der gør det holder. Men det er også de snakker, når man er på prep, hvor man er sådan lidt, det skal jeg ikke støde her nu. Ikke det, jeg magter lige nu. Det skal du ikke så have. Jeg skal ikke sidde og fortælle igen, hvordan jeg... Issueet er, jeg ikke magter, og det her magter jeg endnu mindre. Den der samtale, den er virkelig det over, hvor vi siger... Jeg har fået 0 kulhydrater i dag. Ja, præcis. Også bare fordi nu, jeg er stadig lang tid ude, så hvis man går og har lidt gener nu, så bare vent. Vent, hvordan det er om 8 uger. Altså, så er jeg en helt anden person. Og det er der, hvor jeg gerne vil fortsætte med bare at være grounded, rolig. Og det har jeg godt kunne være i de andre preps, trods alt, selvom jeg har været helt fucked de andre diæter. Så må ikke det kun er bedre nu? Så jeg er selvfølgelig sådan ret sådan håbefuld og sådan noget. Men samtidig så er jeg også bare sådan, fordi jeg netop føler, at det hele passer sammen nu. Så det her må ikke gå galt. Så jeg skal også lige skrue mig selv lidt ned. For jeg sætter lidt høje krav til hende, tror jeg. Den kan være farlig. Så hvis hun bare lige siger en ting, hvor jeg synes, jeg skal deale med noget, jeg ikke skulle have dealet med, så bliver jeg sur. Og det er sådan, det skal jeg ikke have på min prep. For den der prep er perfekt. Og jeg har det perfekt på den der prep. Så jeg skal ikke have det godt. Men altså, jeg bliver helt angst af det. Sådan og nu spørger jeg bare, går du stadigvæk ved psykolog? Nej. Okay. Det burde jo nok. Nu sagde du det selv. Ej. Men det er jo nogle meget høje standarder at sætte til sig selv og sætte til sin partner. Til den første prep i forholdet. Ja. Anden gang ved de noget mere om, hvad det drejer sig om. Men den første prep i forholdet, den er helt speciel, mand. Det er IKEA-testen på steroider. Altså, mere eller mindre bogstaveligt. Virkelig sådan en der. Bare en rutsjebanetur, men we will make it. Altså, selvfølgelig vil vi det. Altså, hvis vi kunne det før, så er jeg også sådan lidt, så kan vi også selvfølgelig gøre det nu. Men jeg har godt siddet nogle gange og tænkt, det har ikke behov for det her. Altså sådan, de her snakke, eller de her små issues, der lige kommer op. Og der skal jeg lige skrue mig selv ned, fordi hey, vi er også bare mennesker, og hun skal også lige lære, hvad det er. Ja. Men det er jo ret godt set. Yeah. Fordi vi har snakket meget om det her med, at prep er ikke bare noget, du udsætter dig selv for. Det er noget, du udsætter dine mennesker og dine pårørende for. Det gør man bare. Og det skal man godt nok lige huske som atlet nogle gange. At det kan godt være, at den her den drejer meget om sig selv, og man er meget i sit eget, men der står altså også nogle mennesker omkring en, og har nogle behov, og har nogle følelser, og har nogle tanker, og det er man også nødt til at imødekomme i et eller andet omfang af, hvad man nu kan. Man måske lige får sat nogle ord på forhånd. Ja. Altså, jeg dengang jeg mødte Camilla, var i prep, og vi mødtes, der var 10-12 uger ude. Og sådan, det hele var fint, og så omkring 2 uger ude, så begyndte jeg at aflyse rigtig mange af vores aftaler. Og jeg kan bare huske, hun efterfølgende var sådan, jeg troede seriøst, du var ved at ghost mig, og sådan noget, hvor jeg var sådan der, overhovedet, mand, men klokken var 18, og det eneste, jeg kunne tænke på, det var, klokken var 18, det eneste, jeg kunne tænke på, det var, at jeg skulle i seng. Sådan, du skulle ikke komme klokken 10, der skulle jeg sove. Ja. Altså. Jeg føler dig så meget, og jeg er jo stik modsat, så jeg møder Christine, da jeg er sådan der peak off-season. Og sådan der, jeg møder hende faktisk, da jeg ikke har nogen coach. Lige springbrættet med Ashkan og Emil. Og jeg var mega fed, bollefed, og havde bare coachet mig selv lidt i et par måneder, og hygget lidt, og kørt det her krut, jeg havde lyst til. Alt sådan der. Og så møder jeg hende der, og så sender jeg med at score hende på det punkt der, og så er jeg sådan, prøver så allerede der ligesom fortælle hende, om jeg dykker bodybuilding, og jeg skal snart til at starte hos den her træner, og så bliver det mere seriøst, og så skal jeg begynde at gå op i nogle ting og sådan noget. Så hun har ligesom sådan fattet det ret hurtigt, men det er bare stadig noget andet. Vidste hun ikke, hvem du var? Jo, det tror jeg, hun gjorde. Det er jeg ret sikker på, og vi også har haft en snak om. Men alt det der med sådan, hun vidste, hvem jeg var, men ikke stadig bodybuilding-delen af det. Fordi det stadig ikke har været noget, jeg sådan... Jo, det har jeg selvfølgelig flagret med på Instagram, men jeg tror, en pige ikke rigtig tænker over sådan, bodybuilding, hvad fuck er det? Altså, jeg tænker, det er bare et cut. Han træner vel bare meget, eller sådan, ikke? Ja. Han er bare sådan et støvet dyr, eller et eller andet, ikke? Jo. Det lærer hun så nu. Men det lærer hun så nu på den hårde måde, men altså... Der er kun en måde at lære på. Ikke på den hårde måde. Jeg synes det er fint, og det er slet ikke særlig slemt, som jeg sidder, men det er bare fordi, jeg vil gerne have, at det skal være så perfekt. Og det irriterer mig lidt, at jeg skal være sådan.
Men det er fordi, jeg føler, at nu klikker alt. Så hvis det ikke klikker, så er det bare fuck. Så bliver jeg sådan helt angst, mand. Men i det mindste, du er opmærksom på det. Ja, du er bevidst omkring. Ja, du er bevidst om det. Ja, altså vi er... Wow, altså jeg tror aldrig, jeg har været i et forhold, hvor kommunikation har været så meget på tale. Altså det er sådan... Det er ret rart. Altså det kan jeg godt lide det. Men nu var jeg på diæt, så synes jeg godt, vi kan skrue ud på det også. Så nu synes jeg, vi snakker også. Nu klokken 19, nu skal du tige stille. Okay, nu er det, jeg sender det til hende. Ja. Men sådan, jeg har tid i morgen klokken 11. Ja, så er jeg sådan lidt, ja, okay, men det er måske også det, der skal til nu. Altså, vi snakker om tingene, fordi... Jeg skal så det ikke ender med at hobe sig op, eller... Ja, så det hober sig op, fordi det er der, hvor det så knækker filmen for mig, tror jeg. Hvis jeg går over og samler op på nogle ting, jeg ikke får sagt. Også for hende. Så der er bare kommunikation igen, altså... Men så er det jo i enhver relation, om det er med din kæreste, om din mor, din coach. Da jeg havde depression, så skulle jeg kommunikere med mine forældre. Jeg skulle kommunikere med de mennesker, jeg havde tæt på. Ellers så ville jeg hoppe ud foran et tog. Ja. Altså. Ja. Og så er det bare sådan noget. Ja. Så det er så simpelt at bare gøre det. Fordi du får ikke andet end... i hvert fald hvis du går til dine helt tætte mennesker, der kender dig allerbedst, så får du ikke andet end god respons. Altså sådan... De ved dig det bedste. Ja, og du får det kun værre, hvis du holder det hele ind i dig selv. Ja, eller skjuler dig bag alle mulige ting, eller begynder at ryge for meget, eller hvad fanden det er. Kompensere. Ja, escape. Ja, som det har jeg gjort rigtig meget også. Altså sådan escape fra det, fordi jeg dealer med det selv. Og så ryger man bare pisse skæv hele tiden. Fordi så glemmer jeg det lige lidt. Du ved, det bliver du heller ikke. Nej, det er en farlig kombination. Yes, altså... Du er nok ikke længere af det i hvert fald, som regel. Nej, og du bliver ikke mere produktiv, vel? Nej. Altså, så sådan, hold da op. Det er også lige sådan, skulle balancere alt det der shit, Men Jonas, du er nu, hvad er det, 11 uger? 11,5 uger. 11,5 uger. Nice, man. For show. Ja. Looking huge. Thanks, man. Så rigtig godt ud. Du har aldrig set bedre ud, bro. Nej, det har du ikke. Tak. Jeg synes også selv, jeg kan se det, så det er dejligt. Du er også kommet i gode hænder. Ja, meget. Det må man sige. Meget, altså jeg har virkelig fået øjnene op for hvad Emil kan på det punkt der. Det var det, jeg jo hele tiden så også nede i Copenhagen Gym med hans atleter, og der bare voksede derudad, og jeg følte, jeg stod stille hos Askan, ikke? Så det var sådan tydeligt, at jeg sådan... En godt frisk pust. Det lå meget kort, når jeg skulle over til Emil, ikke? Så det har jeg været sindssygt glad for. Jeg har aldrig haft så god en prep. Jeg har aldrig set så godt ud her, så lang tid ude. Og få at vide også, at vi er foran planen og sådan nogle ting. Det er bare sådan, igen, afstressende. Altså, få virkelig bare sådan minimeret alt det der rod og kaos, der kan være rundt om ens. Så er du slet ikke vant til, at tingene faktisk spiller? Nej, bro. Altså, for en gang skyld, så klikker det. Det er derfor, jeg er blevet så opmærksom på, hvis det ikke klikker. Og det er lidt... Men det er jo ikke så mærkeligt. Du har været i et mode, hvor du har været på overarbejde i x antal år, basically siden du var med i Love Island. Ja. Og nu er du lige pludselig i et nyt stadie. Det er ikke så mærkeligt, at hele dit system lige skal vente sig til, at nu foregår der nogle nye ting, og det kan vi faktisk godt slappe af i og nyde. Ja. Ja. Og det er faktisk går, som jeg gerne vil have, det skal gå. Det er en kæmpe stor omvæltning, og det er jo også sådan lidt at blive voksen. Ja. Det er derfor, jeg er sådan... jeg føler virkelig, jeg har sådan en god ven med mig, du ved, ikke? Og det er helt vildt. Nu vil du have, den fortsætter. Ja. Det skal være perfekt. Det skal være perfekt, jo. Men jeg skal også lige med parforholdet. Der kan det ikke altid lige være helt perfekt. Det kan det heller ikke altid i en prep. Nej, og det så kan man blive skadet, og der kan ske alle mulige ting, som man ikke nødvendigvis er i kontrol over. Men præcis. Det er, hvad man gør med det. Ja, og det er det, der er så vigtigt at arbejde med, i stedet for at grave sig selv ned bag det, eller prøve at escape det på en eller anden måde. Altså, bare få det lige i fjeset, mand, og lære det på en hård måde. Og så arbejde videre derfra. Præcis. Så hvis du har noget, tænker lige her på faldrebet, du skal give med videre til de folk, for jeg synes, der har været mange guldkorn i dag. Ja. I forhold til den proces, du har været i. Jamen, så er det bare i bund og grund at være ligeglad med, hvad andre folk tænker. Snak med de mennesker, du har omkring dig, som du ved, du kan stole på, som du ved kender dig allerbedst. Åbne op omkring de ting, du går og dealer med. Og så... så bare spring ud i det, mand. Tag det face front, og lær af det. Og så arbejde videre derfra. Ja. Det har været en udsøgt fornøjelse at høre dig åbne op om alle de her ting, Jonas. Tak fordi du ville. Hvor er det hashtag, eller ikke hashtag, hvad hedder det, / manmachine.dk? Stadig, bro. Og Machine TV på YouTube. Machine TV på YouTube, let's go. Men tak til Jonas, og ikke Main Machine. Ja, tak til Jonas. Jeg tror, det var Jonas, vi havde med i studiet i dag. Ja, det var Jonas, vi havde meget med Jonas. Det har været meget med Jonas. Næste gang, så kommer Main Machine. Okay, ja. Han har ikke nogen bagside.
Bagsiden? Nej, det er den, de andre ser. Ja, det bliver eftershow. Ja. Så kører vi derop igen. Ja, så tilbage på toppen. Fornøjelse, Jonas. Tak for i dag. Tusind tak. Tak for alt, der har lyttet med. Vi ses næste gang. det gør I. Vi ses næste gang, ja. Peace.